Velkommen til Spild af Film. Okay. Yes. En oplæsning podcast. Podcast. Med dine værter Jan Varborg Hansen og Jannik Dahl Pedersen. Jeg skulle lige sige Jan Varborg Hansen. Ja. I Spild af Film, der læser vi ting, vi finder på nettet. Ja, det gør vi. Hej, det er en morning session for os. Ja. Vi er lige vågnet. Ja. Så det er sådan meget anderledes. Så jeg tror, det bliver sådan lidt et afslappet afsnit, har jeg en idé om. Ja, det tror jeg også. Vi vender tilbage. Det er mærkeligt også. Ja. Dagslys. Wow. Ja, det er en morning session, fordi vores kalender begynder at blive svær at få til at mødes. Men under andet siden, så skal vi jo komme med et dejligt afsnit. Og vi har glædet os til at vende tilbage den her uge for at læse mere af den her fucking latterlige One Direction. Det er faktisk... Hvornår er det, siden vi sidst set den anden? Tre uger eller sådan noget. Ja, to-tre uger. Det er jo ikke så tit, der går tre uger. Nej, faktisk. Nej. Men vi ser det. Vi er også helt ude at synke. Ja. Nogle rigtig... gange så kommer jeg til at grine, inden du har sagt noget. Ja, det var rigtig kedeligt. Rigtig kedeligt i går aftes. Ja, ja. Ja, men nu skal vi læse videre den her. Du redde mit liv med One Direction, Jan. Kan du huske, hvad der er sket indtil nu? Ja, men det startede ud med at være sygt spændende. Da jeg introducerer Jannik for One Direction. Ja. Det redder hans liv. Ja. Det er rigtig noget. Nej, jeg kan ikke. Det handler om en pige, som er, hun er forældreløs, og så er hun blevet fundet af sådan en bar ejer. Nå ja. Som bryder smøger. Det er rigtigt. Og så er hun så blevet, han har så lagt mærke til, at hun er god til at slå folk ihjel. Og så blev hun så hyret til at være lejemorder. Og luder, ja. Så hun så også luder, fordi det fungerer sådan, at man tager det arbejde der, på den der bar. Ja, ja. Og så hun er bare en af dem, der også kan være lejemorder. Hvad tror du, det kunne selvfølgelig finde ud af. Det ved jeg sgu ikke. Det kommer an på, om det er, hvad hedder han, ham der fra An Indecent Proposal, ja. Der ligesom er køberen. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Fordi han giver en million for at være sammen med Demi Moore. Ja. Hvad er det, han hedder? Robert Redford? Er det ikke Robert Redford? Jo. Der kommer for at knalde med Woody Harrelsons kone. Ja. Demi Moore i 90'erne. Ja. Fuck, mand. Demi Moore i 90'erne. Ja, shit. Demi Moore i striptease. Ja. Ah, okay. Jo. Der er sådan... Er du? Ja, lige sådan... Hvis du går lidt tilbage til, hvad hedder det, A Few Good Men... Bum. Og det er der, hun er. Jeg prøver lige at finde ud af det. Det er meget sidetrack. Ja, men hun har så lud af lejemorder på den her bar. Jamen, grunden til, at jeg undrer mig over det, det er nemlig det der med, hvorfor at de så, hvorfor de, der må være langt imellem snapsene, mormæssigt. Ja, ja. Og så må det ikke give sådan, altså særligt meget, fordi jeg kunne forestille mig, hvis man er lejemorder, man har ét mor, ja. Så giver det så nogle penge, som man måske ikke behøver. Altså, og være luder også. Ja. Men det er fordi, det er lidt eller ligesom... Eller tage andre job det år. Jeg har mange skuespillere. Altså hvis et mor ikke giver en årsløn, ja. Så kan jeg ikke se idéen. Nej. Men jeg har det jo sådan, jeg har mange skuespillervenner, og der er reglen jo, at det er bedre at tjene penge, end ikke at tjene nogen penge. Ja, for, så hvis man alligevel har fri, jo, så men... kan man lige så godt lude rundt. Jo, men der tænker jeg... Ej, okay, dem blev reference til skuespillervennerne lidt for hårdt. Ja, ja. Ja, det... Skruer jeg lidt tilbage. Nej, men jeg tænker, idéen i det, når man er skuespiller, det er jo fordi, at så bliver man også set. Ja, ja. Indtil man når til, at man er Daniel Day-Lewis. Ja, ja. Laver en film for en Oscar. Men det er fordi, der er sådan en... Jeg oplever tit, når jeg snakker med folk, der laver kortfilm, at de siger sådan noget... Ej, de har fået Tommy Kenter med. Hvordan har de fået det? Eller sådan... Ja. Og så tænker jeg, ja, men det er fordi, Tommy Kenter ikke lavede noget den uge. De og så fik han penge for det. Ja, ja. Ja. Antageligvis. De havde bare kage. Jamen, er der kage på sæt, eller hvad? Ja, ja. Ja, vi har lavet en lavkage kun til dig. Okay, fedt. Tommy Kenter, han ville faktisk være en rigtig, rigtig god live-action sorte pære. Ja, det kunne være rigtig godt. Ja. Det kommer jeg til at tænke på, fordi jeg kommer til at tænke på, at hvis man stiller en kage i en vindueskarm, så kommer Tommy Kenter svævende. Ja. Ja. Og så tænkte jeg, hvordan ville han se ud, hvis han var tegnefilm? Båret af sin pik. Ja. Og så tænkte jeg, men han ville jo bare lige en sorte pære. Ja. I hvert fald for et par år siden. Ja. Nå, men udover det, alt det her, bla bla bla. Hun bliver hyret til at slå en af dem fra Wonder Woman. Det er Zane. Zane Malik. Ja, og det bliver aldrig rigtig forklaret, hvorfor præcis. Nej, han skal bare dø. De andre bliver forklaret, det er sådan noget med, at nogen prøver på at vriste nogle familiepenge fra nogle andre. Ja, det er faktisk gennemgående det plot. Ja. Er det ikke det? Begge tilfælde er det? Jo, begge gange hun slår en ihjel. Ja. Det er fordi, der er noget med nogen, der skal have nogle penge fra nogle andre. Ja, præcis. Men hun skal så slå Zane Malik ihjel. Ja. Men så sker der så det, at han kommer til at spørge ind til hendes familie, og så bryder hun helt sammen psykisk. Ja, han låser op. Ja, præcis. Han låser døren op, ja. Som er, har nogle tyskene, og så bryder hun fuldstændig sammen. Nej, han spørger hende. Hun spørger ham, om han har nogle tyskene. Så siger han, ja, måske. Jeg kan. Ja, ja. Og så siger han, hvad med dig? Ja. Og så kommer hun undone. Ja, så unwrangler hun fuldstændig. Ja. Så. Men der er jo også den lille twist, at så skal hun jo så møde hans bandmates. Fordi at,
Hun dropper ligesom at slå ham ihjel. Ja. Og så fordi hun ikke kan tage tilbage, fordi hun ikke har gjort jobbet, så er hun bange for at blive slået ihjel af dem, der har givet hende jobbet. Ja. Eller whatever, ja. Så ligger hun og sover på en bænk, fordi hun har jo ikke nogen penge. Nej. Og så møder han hende. Igen. Og så siger han, vil du ikke med hen og drikke en kop kaffe? Ja. Og så er det jo så, at hun møder resten. Hun er hjemme med hendes veninder og bo i en periode, fordi hun ikke gider hjem mere, fordi hun ikke har slået ham der ihjel. Ja, men der har hun drukket kaffe med ham jo. Nå, okay. Ja. Nå. Og så sidder hun over for Niall, ja, som også er for One Direction. Ja. Og et par dage før, der har de haft stor ecstasy. Ecstasy sex. Og han har købt hende som luder. Ja, præcis. Så de har den hemmelighed kørende. Ja. Og det udvikler sig så, da de så mødes alle sammen, og hvad hedder det, vores hovedkarakter, hvad hedder hun, Maddie, hedder hun det? Jeg kan ikke huske det. Nej, Maddie, det var i den anden. Det var den anden. Okay, vi har været igennem nogle. Hun hedder Kate. Kate, ja. Kate Wayne hedder hun. Hun er hendes veninde med, som vil godt, altså Kate, hun ved ikke, hvem One Direction er, men Nej. Det gør hendes veninde. Ja. Og så er de så henne, og så hjemme ved dem, de bor med sammen, hvad man jo gør, når man er med i en fanfiction-historie, ja, og i et band. Så bor de sammen, og så er de hjemme ved dem, og så sidder de og ser en film, og så udvikler den her kontrovers med ham her sextasy, Niall, ja, ved at de laver en slikspisningskonkurrence, som han taber, hun taber. Jeg kan faktisk ikke huske det. Ja, hun taber. Det er noget med, ja, hun kigger væk fra ham. Han siger, jeg kan spise alt det slik her, ja, ja, og den her positivs. Ja, ja, ja. Og så siger hun, det tror jeg fucking ikke på. Og så siger han, jo, og hvis jeg ikke godt kan det, ja, inden filmen er slut, ja, så skal du være min slave en dag. Ja. Og hvis jeg ikke kan, så omvendt. Ja, præcis. Og så siger hun, ja, okay. Ja. Og så taber, så taber hun, mærkeligt, eller hvad? Er, Janik, er hun? Det, er hun, ja. Ja, det er helt jamen, det går lige op for mig, ja, hvor meget i historien den skifter tone. Ja, skifter karakter. Ja. Men nu er hun så hans slave i en dag, ikke? Jo, det er der, vi nåede til. Nej, jeg skal være hans slave, så falder hun i søvn. Ja, ja, ja. Åh, nej. Okay, lad os komme videre, Jan. Ja. Jeg tager det første kapitel. Jeg gør det. Boom. Vi er nået til kapitel 7. Dig har jeg ikke set i flere dage. Hvor fanden er henne? Var den første tanke, der strøg gennem mit hoved, da jeg vågnede den næste morgen. Jeg lå i en seng på et meget tomt værelse. Det er aldrig en god idé. Nej. Det er aldrig fedt at vågne op på en madras, nej, i et helt tomt lokal. Hos One Direction. Udover sengen var der faktisk ikke andet end spejl og nogle flyttekasser. Det er fedt at flytte ind, og så bare det første, man laver, det er bare at hænge spejl op. Ja. Det er meget One Direction. Ja, det er det. Jeg satte mig op og strakte mig langsomt. Jeg var stadig fuldt påklædt. Mærkeligt. Jeg rejste mig doven op og gik hen til spejlet. Mit hår var lidt ulet, og jeg havde mascara under øjnene, men det var ikke så slemt. Jeg redte mit hår med fingrene og brugte lidt spyt til at fjerne mascaren. Så rettede jeg lige på mit tøj og gik ud af døren. Jeg trådte ud i en lang gang. Udover den dør, jeg selv lige var kommet ud af, var der fire andre døre. Jeg listede stille gennem døren og gangen og kunne høre svage snorkelyde bag nogle af dem. For enden af gangen var en lidt anderledes dør, og jeg håbede på, at den ville føre mig til et sted, jeg kunne genkende. Jeg synes, det griner det der med, at hende her forfatter, hun forventer, at One Direction, de bor i et hus, hvor der er fem værelser, der ligger på en lang gang. Ja. Var sådan, så jamen, jeg sidder bare og venter på, at der står navn på dørene. Ja, præcis. Ja. Og rigtig nok, bag døren var stuen, Harry og Louis' stue. Men i modsætning til dagen før, var stuen nu helt tom. Men jeg kunne høre nogle skramlende lyde ude fra køkkenet af, så jeg gættede på, at der var nogen derude. Nysgerrig efter at se, hvem det var, gik jeg derud og fortryd med det samme igen. Niall! Men han havde allerede set mig, så det var for sent at liste væk. Hej, Kate, stammede han og så lidt bange ud. Great, nu var han bange for mig. Hej, Niall, hvad laver du? Spurgte jeg afslappet. Han lod til at slappe af. Morgenmad. Men du ved godt, at du tabte i går, ikke? Sagde han lidt tøvende. Han var vel bange for, at jeg ville blive sur. Grunden til, at han er bange for ham, det er fordi, at hun har sparket ham lige i skridtet. Nå, det er rigtigt. Ja, ja. Ja. Hun judede ham. Hun har bare mos sin hæl lige ind i pikken på ham. Ja. Han var vel bange for at blive sur. Jep, det kunne jeg ligesom godt fornemme. Men det er vel heller ikke så slemt. No big deal. Det trak lidt i hans mundvige. Og lidt efter smilet han stort og lidt meget ondt. Lidt meget ondt. Men bare roligt, det bliver ikke i dag. Jeg har nogle planer, sagde han og smilede skævt. Jeg kiggede bare udtryksløst på ham og tog så et æble fra en lille frugtskål, som jeg begyndte at gnave i. Altså frugtskålen. Ja, frugtskålen, ja. Tog et æble ud af frugtskålen, så jeg kunne spise skålen. Ja, æblet, ikke frugtskålen, står der så. Nej! Det gør der. Jo. Han kunne fornemme, at han ikke fik noget svar fra mig, så han vendte tilbage til maden. Ikke at madlavningen krævede ret meget opmærksomhed.
Nu bliver jeg bliver nødt til at stoppe med at lave spil i filmen nu. Ja, fordi ja, nu er vi endt et sted, hvor historien kender mig bedre, end jeg kender historien. Hvad fanden er det for noget pis? Ja, det er også fordi, forfatteren, hun har siddet i en grammatisk svær situation, og så bare været sådan, fuck det, jeg skriver mod af det. Skriv bare mere. Flere ord. Ja, flere ord. Jeg taler mod af det. Ikke at madlavningen krævede ret meget opmærksomhed. Han stod bare og ristede brød. Jeg besluttede mig for at lave noget, så jeg gik hen for at finde nogle tallerkener. Hey Niall, hvor mange har vi egentlig? Til morgenmad altså, spurgte jeg. Dig, mig, Harry, Louis, Zane. Sally gik hjem i aften, så det gjorde Liam også. Gik han hjem? Hvor fanden bor han den? Ja, hvorfor han er den eneste, der ikke bor der. Ja. Han gik hjem. Hvorfor? Nej, det skal ikke. Det kan han, skal bare altid til hjem. Han får sådan nogle night terrors. Ja. Han vågner op og skriger. Hvorfor vækkede Sally mig ikke, så jeg kunne tage med hjem? Spurgte jeg forvirret. Han smilede. Altså, der er Zane lå ligesom og sov, og så sagde hun et eller andet med, nej, hvor er de søde, ej, jeg kan altså ikke vække dem, svarede han, og efterlignede Sally stemmen. Det lød så sjovt, at jeg ikke kunne lade være med at grine. Det var bare så typisk Sally at sige sådan noget. Da jeg blev færdig med at grine, tog jeg 5 tallerkener ud af et skab, fandt også noget pålæg og fik på besvær det hele ind i stuen. Da jeg gik tilbage til køkkenet, stod Niall og lagde alle brødet i en brødkur. Det er anden gang, der er sådan en ret meticulously beskrevet morgenmadscene. Ja. Kom, lad os vække de andre, sagde han, grinende, da han havde sat brødene på bordet. Jeg løftede øjenbrynene. Svarede jeg bare. Han rystede på hovedet af mig, tog fat i min arm og prøvede at trække mig med. Lagde I mærke til det magiske ord, prøvede. Problemet var bare, at jeg var lidt stærkere end ham. Kom nu, Kate. Kom nu, Kate. Insisterede han, mens han stod og hæv i mig. Jeg rystede på hovedet. Jeg havde ikke lyst til at vække dem. Hvad nu, hvis de var morgensure, eller havde smidt dynen på gulvet, ligesom jeg altid gjorde? Det ville bare være mega akavet. Og jeg kunne ikke lide akavede situationer. Det er derfor, jeg luder. Ja. Luderjobbet, det var 100% akavede situationer. Ja. Jeg elsker dig. Ja. Okay. Ja, det tror jeg, jeg tror, du elsker ideen om mig, homie. Men ikke, jeg synes, bare jeg bliver klippet, så kan jeg godt nogle gange have det sådan lidt underligt med at stå og betale for det bagefter. Ja. Altså, jeg kan godt have den der bare sådan... Især hvis man får vasket over. Sådan ja, præcis. Man har fået en stor tur, så man står bagefter sådan, ja, det bliver 300 kroner, bare tager resten. Ja. Så pisser man af for at tænke på det her. Det er jo bare 100% akavede situationer at stå sådan, efter man bare er blevet gennempulet, så bare sådan, ja, det bliver så 350. Skal du bruge en kvartier? Så er sådan, fuck. Ja, jeg skriver det. Det er jo arbejdshandtiden. Research, skriver bagpå. Fint. Jeg vækker Harry og Louis, og så vækker du Zane tilfreds, spurgte han. Jeg svarede ikke, men sukkede bare opgivende og bevægede mig hen imod deres soveværelser. Niall, der ikke var forberedt på at skulle bevæge mig, blev reddet med og udstødte et lille forskrækket skrig. Der er noget med fysikken her, der ikke rigtig hænger sammen. Ja. Hvor sover Zane? Spurgte jeg bare og ignorerede hans dræberblikke. På et af gæsteværelserne. Du burde kunne genkende hans snorken, grinede han. Jeg løftede tvivlende øjenbrynene, men begyndte så at gå rundt fra dør til dør og lytte. Ordentligt nok havde han ret. Ved den ene dør kunne jeg høre en, der helt klart var Harry. Ved den anden var der helt stille. Hvordan? Så, ja. Hvordan det? Han var bare snorker mega smukt. Ja. Jeg hører en, der helt klart var Harry. Ved den anden var der stille, så jeg gættede på, at det var Niall, der havde sovet der. Men ved den tredje dør kunne jeg høre en svag snorken, der lød præcis ligesom Zane, for den havde autotune på. Meget forsigtigt trak jeg ned i håndtaget og åbnede døren. Værelset så ud som det, jeg havde sovet på. Bortset fra, at der lå noget tøj midt på gulvet. Det er fedt, de bor i sådan nogle rum, hvor der bare sådan kun er... Ja, ingenting. Ingenting. Det er kun sådan en tanke. Ja. Og så selvfølgelig, det, de ligger bare i sådan noget saltvand. Ja. Ligger og floater. Ja. Ingen indtryk. Og så sådan en lille bitte, sådan en lille bitte robot, der sådan... Bare laver et eller andet. Ja. Og så selvfølgelig det, at der lå en mørkhåret fyr i sengen. Jeg listede hen til sengen og satte mig forsigtigt i den ene side. Hans mund stod lidt åben, og han havde savl i mundvigen. Jeg var lige ved at grine, for det så virkelig komisk ud. Men jeg bed latteren i mig. Ja. I stedet valgte jeg bare at sætte mig direkte på hans mave. Hårdt. Æv. Ja. Lidt æv, ikke? Ja. Uff! Udbrød han og spilede forskrækket øjnene op. Jeg grinede af ham, og da han fik øje på mig, sendte han mig et dræberblik for sjov. Good morning, sunshine. Tid til at stå op, råbte jeg muntert. Han prøvede at vende sig om på siden, og fordi jeg ligesom sad på hans mave, endte med, at jeg væltede baglæns ned af sengen. Ja. Hvorfor er du så glad og så på den her tid om morgenen, sagde han og grinede af mig. Jeg lå lidt mærkeligt. Mine ben lå hen over sengen, og min røv var stadig på hans mave. Min røv? Min røv.
Han skubbede blitz mine ben væk, så han kunne sætte sig op. Hey, damen, der ligger på mig, gider du lige pisse af? Jeg er lige vågnet. Ja, ja. Jeg rejste mig også op og gik hen mod døren. Da jeg vendte mig om igen, var han i gang med at spænde sit bælte. Jeg kunne ikke glemme at smile for mig selv. Der stod han, uden trøje på, med morgenhår og savlig mundvin, og var ved at tage bukser på. Hihi. Og han havde slet ikke knippet mig. Wow, hvor lækkert. Det er et normalt forhold. Okay, jeg var mærkelig. Og så kom jeg til at tænke på det, Sally sagde i går, om at de var kendte. Og jeg blev enig med mig selv om, at jeg faktisk var ligeglad. Kendt eller ej, han var stadig en steg. Og han var stadig lige så sød som mig. Og stadig lige så sød mod mig. Han opdagede, at jeg kiggede på ham, og han sendte mig et lille smil. Jeg grinede bare af ham og gik ind i stuen. Niall havde allerede smidt sig i en sofa og kastet sig over maden. Det er fedt at ligge i en sofa og æde toast. Ja, bare toastbrød. Harry sad ved siden af ham med noget hår, der om muligt var mere ule, end det havde været den forrige aften. Ja, det er classic Harry. Jeg kastede mig i den anden sofa og begyndte også at tage noget mad. Lidt efter kom Zane gående ind, men han havde fået en trøje på, fjernede det indtørrede savl og havde fået styr på håret. Mm. Jeg kunne ellers godt lide hans morgenlook. Mm. Ligesom mig med dig, Jan. Ja, det er også stærkt. Come on! Nå, come on! Sagde Harry, glad, da han fik øje på Zane. Zane ikke bare som svar. Han så lidt træt ud. Helt klart ikke et morgenmenneske. Louis kom vralten efter scenen med ulede hår. De smed sig begge i sofaen ved siden af mig, og jeg sad i den store tremandsofa. Den her historie. Jeg har det virkelig svært med den her historie. Det har jeg. Emil, den er så fucking træ. Ja. Altså, jeg sad i tremandsofaen, fordi først så skrev jeg, at jeg hoppede ned i sofaen, og så lige pludselig der også andre, der hoppede ned i sofaen. Jeg skal lige forklare. Ja, det er bare vigtigt, det er en tremandsofa. Der sidder to mand i sofaen, og så hopper jeg ned, og så vil jeg bare gerne lige tale sig, at det er faktisk ikke engang den samme sofa, det er en anden tremandsofa. Ja, ja, ja. Mad! Jeg er mega sulten, udbrød Louis. Jeg grinte af ham. Nu lyder du ligesom Niall. Han rækte tunge af mig og kastede sig så ellers over maden. Jeg var faktisk også ret sulten, så jeg greb ud efter en bolle og smurte noget Nutella på. Jeg elskede Nutella. Kæft, den her historie. Fuck, man, der er mere. Jeg troede, kapitlet var slut. Nej. Okay. Du har ikke nu er der så lige sådan en tidshop, fordi nu er der lige et element af historien, hvor forfatteren har tænkt, det er lidt for kedeligt. Ja, det er alligevel lidt for kedeligt bare at sidde og guffle Nutella. Så nu springer vi lige frem i tiden. Jeg havde tænkt lidt over det, og var blevet enig med mig selv om, at det måtte være på tide at komme videre. Hun står bare i sådan en rum, hun har slået dem alle sammen ihjel. Ja. Jeg skal videre. Jeg havde besluttet mig for at sige op. Jeg ville videre med mit liv og holde mig inden for lovens grænser. Det ville være bedst. Så jeg tog hen til klubben efter morgenmaden. Det var ikke kun Niall, der havde planer for i dag. Det havde alle de andre drenge også. Så det passede jo meget godt. Der er et indkøbscenter, der skal rammes. Ja. Det havde alle de andre drenge, så det passede meget godt. Der var ikke ret langt derhen. Så efter jeg havde gået i cirka 10 minutter, stod jeg foran døren. Jeg elsker ideen om, at One Direction, de bor i sådan en kæmpe mansion, forestiller jeg mig, hvor der er en masse værelser og sådan noget. Ja. Men det ligger alligevel kun 10 minutter væk fra The Divers Bar in Town. Ja, det gør det. Ja, det er klart. Det ligger sådan lige rundt om hjørnet. Det er sådan nede for enden af gaden til venstre. Så er der bare neonlys ja, og nåle over det hele. Og de der små sifonflasker. Ja. Jeg trak ned i håndtaget og trådte ind. Beslutsomt fandt jeg vejen hen til Mikes kontor. Der lød stemmer derinde, så jeg ventede lidt. Efter nogle minutter kom en mand gående ud, og han så meget tilfreds ud. Han har fået en ordentlig blæs. Utilfreds. Nå, utilfreds. Nå, okay. Så er det modsatte. Jeg skyndte mig ind ad døren og gik direkte ind i Mike. Hov! Kate! Der har jeg da ikke set i flere dage. Udbrød han og lød glad. Men det var falskt. Det vidste jeg. Men jeg blev nødt til at klare det her, selvom han garanteret ville blive sur. Så hvordan gik det? Vil du klare ham? Spurgte han med løftet øjenbryn. Men der var noget ved den måde, han sagde det på, der gav mig kuldegysninger. Mike, Men han afbrød mig. Kate, du behøver ikke lyve for mig. Ham, der gav mig opgaven, har lige været her for at klage. Og du ved jo godt, hvor meget jeg går op i, at kunden skal være tilfreds, ikke? Spurgte han spydigt. Okay, det her bevægede sig i en forkert retning. Jeg kan ikke. Stop, du siger det ikke. Selvfølgelig kan du det. Afbrød han mig. Jeg rystede på hovedet og kunne mærke tårne presse sig på. Han gik hen imod mig, og selvom jeg vidste, hvad der skulle ske, gjorde jeg intet for at stoppe det. Jeg kunne alligevel ikke gøre noget. Han tog godt tag om mit hår og tog meget langsomt sin revolver op af buksekanten. Det er fedt, at han har sådan en revolver af buksekanten. Jamen, jeg forestiller mig, at han har slags på, eller ja, sådan nogle joggingbukser. Ja, sådan nogle joggingbukser, hvor den bare så ligger nede i nogle underbukser. Ja, den altså hænger sådan bare, falder sådan lidt ned, sidder nede ved knæet. Beslutsomt
Med en beslutsom bevægelse førte han op til min tænding og skubbede mig ind mod væggen. Hør, Kate. Nu gør du, som jeg siger. Du tager afsted. Prøv igen, og denne gang lykkes det. Ellers ved du godt, hvad der sker, ikke sandt? Viskede han med samme bitte tænder. Da jeg ikke svarede, bankede han mit hoved hårdt ind i væggen. Jeg rystede på hovedet, så godt jeg nu kunne. Du ved det ikke. Jeg rystede på hovedet, det bedste, jeg havde lært. Ja. Du ved det ikke. Nå, men så må jeg vel hellere fortælle dig det. Først vil du blive dræbt, og så vil en anden blive sendt afsted efter ham der. Meget enkelt. Men det vil du jo meget gerne undgå. Har jeg ret? Spurgte han afslappet, men vredt. Jeg nikkede. Ikke fordi jeg frygtede for mit eget liv, men fordi jeg frygtede for Sagens. Jeg havde aldrig været bange for at dø. Men jeg vidste, at hvis jeg døde, ville det også være Sagens endeligt. Mike slap mit hår og sænkede sin revolver med et tilfreds ansigtsudtryk. Hvad fanden er logikken her? Ikke fordi jeg frygtede mit eget liv, men fordi jeg frygtede for Sagens. Jeg har aldrig været bange for at dø, men jeg vidste, at hvis jeg døde... Nå, okay. Ja, så, så hvis hun bliver skudt der, så dør han alligevel. Ja, helt sikkert. Det var godt. Og smutte med dig. Og stik sig af med dig. Jeg løb ud. Indtil videre var Sagen i sikkerhed, men det var kun midlertidigt. Så kom der alligevel lidt gang i den, Jan. Ja. Nu sker der noget. Ja, nu sker der alligevel noget. Ja. Så er dig, Jan. Ja, kapitel 8. Kærligheden er utilregnelig. Jeg blev nødt til at snakke med Sally om det. Hun var den eneste, der ville forstå mig. Hey, Sally. Nu skal du høre. Men Sally, hun har faktisk arbejdet ind på Jovel. Nå, har hun det? Ja, det er der, de kender hinanden fra. Nå, okay. Altså, hun ved godt, hvad der foregår. Ja, ja. Hvad laver Sally så nu? Ved du det? Er hun advokat? Jamen, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var, et eller andet fuldstændig ligegyldigt. Ind på Jovel. Ja. Hey, hey, jeg har en arbejdsgiver, der er rigtig træls. Hvad vil I gøre? Jeg vil bare høre, hvordan jeg kan klage. Det er sådan, jeg har ikke rigtig nogen fagforening. Hvad er den bedste fagforening for legemordere og luder? Bare en af dem. FTF. Ja. 3F. Det er bare 3F. Det kan man på, står du selv for kritikker og sådan noget, så er det ender okay, det er sådan en diskussion, hvor folk de begynder at diskutere mod ham der har foreslået 3F. Ja, altså, ja, ja. Nå, okay, hej 3F, formand. Ja. Ej, det er ikke mig. Kan vi ikke lige få en samtale tilbage på sporet? Det er bare, fordi det er lidt vigtigt. Ja. Det er jo sådan, fordi jeg vil hellere have svar på det nu end senere, faktisk. Jeg kan godt tænke mig, hvis det er sådan, var noget af det første, der ligesom... Ja. HK for the weird. Hvorfor? Jamen, det er jo søndag, du kan jo ikke engang sende en mail til mig. Tjekker den ikke, hver mand der lige var. Nogen gør altså. Oh. Det gør vi faktisk 3F. Hun tog direkte tilbage til Sally efter mit møde med Mike. Da jeg kom ind ad døren, smed jeg mine sko og min jakke og gik ind i stuen. Ja. Sally sad og så tv med en kop kaffe i hånden. Hun var nok lige kommet hjem fra arbejde. Hej Kate, sagde hun muntert, da hun fik øje på mig. Hej Sally, sukkede jeg og smed mig i sofaen. Hvorfor så trist, spurgte hun bekymret. Jeg gemte mit ansigt i hænderne og kunne allerede mærke tårerne trille ned ad kinderne, da jeg tænkte på det. Alt det, der var sket. Alt det, jeg var skyld i. Alt det, Nutella. Og jeg synes forresten, der er noget, som jeg lige har misset, hvor jeg tænker, at hvis Sally hun har arbejdet på den der bar, så har hun vel også været sådan lidt en semi-luder. Ja. Så man kan antage, at hun har sådan... Ikke... She's got the looks. Ja. Og så har hun været hjemme i One Direction. Hun er sygt vild med dem alle sammen på en eller anden måde, fordi de er super kendte. Ja. Hun vil helt vildt gerne... Der er fire fyre, der sover alene. Og så går hun. Tager hun bare hjem. Ja. Jeg tænker, det må, hun må også sidde med sådan en... Altså sådan, nu er vi selvfølgelig meget inde i hovedkarakterens hoved, men jeg forestiller mig, at det er særligt, hun sidder og tænker på det her et øjeblik, det er, hvad fanden skete der? Ja. Hvad har hun lavet? Ja. Kommer hjem og er helt vildt ked af det. I lost it. Ja. Hvorfor, hvad fanden skete der i går? Hvorfor blev jeg nødt til at gå hjem? Hvorfor skulle jeg bare hjem? Hvorfor sov hun der? Ja. Jeg har den ikke mere. og jeg vidste, at jeg blev nødt til at tage mig sammen. For ellers ville Sally ikke forstå noget som helst. Så beslutsomt tørrede jeg tårerne væk og kiggede hende direkte i øjnene. Sagen er mit mål, Sally, sagde jeg alvorligt. Jeg vidste, hun ville forstå det. Hun så pludselig forskrækket ud og spadede øjnene op. Er du seriøs? Skal du så dræbe ham? Halvråbte hun fortvivlet. Dræbe ham? Sally, vi er i en lejlighed. Sally. Skru ned. Jeg rystede på hovedet og så ned, står der. Sally, det var sådan, jeg mødte ham. Det var en helt almindelig opgave, jeg var taget ud for at klare den, men pludselig kunne jeg ikke, og jeg er bange for, at jeg har udviklet følelser for ham, som jeg ikke skal have. Men jeg har så besluttet mig for at sige op i dag, for jeg kan ikke mere. Det kan jeg bare ikke. Men så, Mike troede med at dræbe både mig og Sagen, hvis jeg ikke dræbte ham. Og nu ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre, hulkede jeg. Tårerne løb ned af ansigtet på mig, og jeg kunne ikke stoppe dem. Hun så på mig med et medfølende blik og adede mig over håret. Jeg tror, hvis jeg var i den situation, så ville jeg gå hen til... Sane, nej, jo Sane, ja. Og så vil jeg sige til ham, jeg ved godt, vi lige mødte hinanden i går. Jeg synes, det virker som, vi har en connection. Skal vi flytte til
Nordeuropa. Ja, skal vi bare flyve væk? Ja, ja. Kunne det være noget? Skal vi flytte til Spanien? Ja. Let's do it. Lad os gøre det. Vamos. Kærligheden utilregnelig, men skat, jeg er bange for, at jeg ikke kan hjælpe dig i den situation. Det eneste, der kan hjælpe dig, er sagen. Du bliver nødt til at fortælle ham det. Jeg vidste godt, hun havde ret. Også, ja, Sally. Også selvom hun ikke havde. Men jeg var ikke sikker på, om jeg kunne få mig selv til det. Så i stedet for at svare, græd jeg det bare ud. Og det lød til, at jeg havde brug for det. Jeg havde heller ikke fået grædt ud over min mor, over at blive smidt ud over alle mulige andre ting. Jeg tror, det hele kom ud der. Det var sådan 10 minutter. Og så, nå, jeg går lige i bad. Skal jeg lave noget? Kan du spise? Kan du spise? Okay. Ja. Så er det et ja, eller... Hvor længe bliver du? Noget. Hvor længe bliver noget, du egentlig? Så kan du bare få noget. Har du været ude? Har du så søgt job, eller lidt af lejlighed? Eller? Ja. Jeg går i seng. Jeg går i seng nu. Skubber sådan et glas vand til, hen til hende med en pind. Ja. Prøv nu at drikke noget. Ja. Senere hen af aftenen sad jeg og så en film i stuen. Mit hoved gjorde ondt. Sally var gået i seng, for hun havde en tidlig vagt på caféen den følgende dag. Hvad tror du, hun ser? Det er en Avengers-film, tror jeg. Ja, garanteret. Så jeg var alene. Det havde hjulpet lidt på det at græde ud. Og så havde Sally også lavet te. Jeg havde engang læst et ordsprog, der sagde, ingen bekymringer er så stor, at den ikke kan druknes i en kop te. Og så hun og tænker, hvis jeg laver en stor nok kop te, så kan jeg drukne mig ihjel. Og det er din plan at slå mig ihjel? Det tænker du er... Ja, hun drukner min kop te, ja, ja, ja. Det var egentlig noget værre bagl, for te hjalp ikke på noget som helst, men det var alligevel rart at sidde og drikke en kop te, når man var ked af det. Nej, okay. Det hjalp ikke, men det var alligevel rart. Nej, men lige lidt. Ja. Men nok om det. Men nok om te. Tilbage til virkeligheden. Jeg så White Chicks for... Ja, så er der et 8-cifret nummer, milliardens gang. Ja, det virker som, hun bare er gået amok i talsystemet. Det er ikke et rigtigt nummer. Nej. Ja. Hun har set den over 7 millioner gange. Ja. Jeg elskede den virkelig. Hvor lang er den? Halvanden time? Ja. Jeg kan lige blomme regne om den. Ja, det ville tage noget tid, tror jeg. Lige da den scene, hvor hovedpersonerne har svane på kostymer på, vibrerede min telefon meget. Og den blev ved. Så der var nok nogen, der ringede. Problemet var bare, at den lå på køkkenbordet. Jeg sad i stuen, så blev nødt til at rejse mig op. Åh, suk. Soven fik jeg min krop op at stå og gik med korte skridt hen mod køkkenet. Da jeg endelig nåede min telefon, tog jeg den op og trykkede på den grønne knap. Hallo, sagde jeg træt. En velkendt drengelatter lød i den anden ende af røret, og straks knugede min mave sig sammen, og min hovedpine forsvandt, sagde han. Hej Kate, er du træt? Spurgte han ironisk. Lidt, svarede jeg tilbage. Hun har, i hendes liv har hun set White Chicks i 500.000 dage. Oh, nice. Nice, det er meget. Ja, det er rigtig meget. Divideret med 365. Det er cirka 1200 år. Det er godt lavet. Ja. Skær. Det er for meget, Wayne. Det er for meget, Wayne. Det er for meget, Wayne. Så smid der Scary Movie ind. Bare lige etteren. Ja, lad os se der serien i stedet ja, for. Ja, se Wayne's. Wayne's Bros. Ja, ja. Skal jeg ringe tilbage i morgen? Nej, det behøver du ikke, udbrød jeg og gjorde mig umage med at lyde frisk. Jeg vil ikke have, at han skulle jeg glemte, hun skal stadig være slave. Åh, ja. Shit. Men det er jo for Nile. Ja, det ved jeg godt. Jeg havde lyst til at tale lidt med ham. Han grinede igen. Mave opført ordentligt. Okay, grinede han. Jeg slappede lidt mere af. Så hvad er grunden til dit opkald? Spurgte jeg nysgerrigt. Jo, jeg tænkte lidt på, om du ikke havde lyst til at lave et eller andet i morgen omkring kl. 12 og 2. Jeg kunne ikke lade være med at smile. Selvfølgelig, udbrød jeg glad. Super. Så hvad havde du i tankerne, at vi skulle lave? Spurgte jeg nysgerrigt. Bange for, at vores samtale ville slutte. Altså, jeg fik at vide af Nile, at der er en slags Tivoli ikke så langt herfra. Yes. Ja, det er godt. Yes. Så jeg tænkte, at vi kunne tage derhen, nysgerrig, grinte han. Jeg smilede. Tror de har en simulator? Jeg håber. Ja. Det kunne ikke blive kedeligt, det var jeg sikker på. Det lyder sjovt. Det tænkte jeg nok, at du ville sige, så vi ses i morgen klokken 2 hen ved mig, sagde han. Hvor bor du? Grinede jeg. Han grinede også. Nå ja, det er den samme bygning, som Harry og Louis bor i, så bare kom derhen. Nå ja, det var hjemme med Harry og Louis. Ja, ja. Okay, svarede jeg. Vi ses, sagde han. Vi ses. Han lagde på. Jeg stod hjælpeløs med telefonen op ved øret i nogle minutter og lagde den så på bordet. Min hovedpine vendte tilbage. Jeg gik ud på badeværelset og fandt et glas med panodiler. Det er ved at sidde op ved øret i 2 minutter. Ja.
Han har stadig... I'm so alone with my thoughts. Gik ud og fandt et glas med panodiler og tog en op. Så gik jeg ud i køkkenet igen, tog et glas vand og skyllede pillen ned med det. Så håbede jeg, at det ville hjælpe. Jeg gik hen og slukkede tv'et, for jeg havde faktisk ikke lyst til at se film længere. I stedet gik jeg bare i seng. Det kan jeg fandme godt for. Jeg kan forstå. Du har set 1200 år. Ej, nu er det nok. Ja. Nu tror jeg, jeg kan den. Jeg synes, det værste ved den her situation, det er jo, hun er jo sygt alene med den her oplevelse. Ja. På en eller anden måde. Ikke? Og så er hun sådan, jeg tager hen til Sally. Hun ved altid. Hun kan altid forstå mig. Og så går hun hen til hende, og så siger Sally, jeg ved sgu ikke, hvad fanden jeg skal sige til det. Jeg kan ikke gøre noget. Altså, jeg skal også møde på arbejde. ja, præcis. Jeg har jo et almindeligt arbejde, så jeg skal, ja. Jeg skal op i morgen. Så, I stedet for at være, i stedet for Sally, hun siger, jamen altså, dengang jeg sagde op, ja. der, fordi det er jo sket. Ja, præcis. Det lykkedes Sally. Ja, ja, hun er all alone. Ja. Au! Råb det. Udover det, ja, der er tidshop. Jeg har også lige lyst til at sige, at når man ved, at hvis man er sammen med en, som man ved, at der er nogen, der er ude på at slå ihjel, så vil jeg nok sige, at hen i Tivoli, det er en rigtig dårlig idé. Ja, medmindre man er med i en film, ikke? Ja. Så er det et rigtig godt sted at sige. Ind i spejlhuset. Ja, præcis. Lige væk. Så er det virkelig, virkelig godt. Men jeg står lige så... herover. Eller står jeg herover? Ja, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det var meget uheld til dig. Ah, 7 år. Per spejl. Nå. Ja, der er et tidshop. Au, råbte jeg. Jeg satte mig op i sengen med et sæt, da en smerte skar igennem den ene side af mit hoved. Efter en forskrækkelse kunne jeg i hvert fald ikke falde i søvn igen, og jeg ville gerne lige finde ud af, hvad det var, der gjorde ondt. Jeg trykkede lidt der, hvor det gjorde ondt, og fortrød. Et lille skrig undslap mine læber. Jeg gik hen til spejlet og kiggede, og lige i dag i panden på mig havde jeg en stor blå lilla bule. Ah. Det var garanteret fra, da Mike slog mit hoved ind i væggen. Åh, for fanden i helvede da også. Og så lige i dag, hvor jeg rent faktisk skulle ud med sagen uden de andre. Rent faktisk. Frustreret gik jeg ud på badeværelset og prøvede at lægge foundation og pudder på. Men det virkede ikke særlig godt. Jeg havde stadig en stor bule. Det falder af. Det falder bare af. Hvad er det, du gjorde ved mig? Jeg havde stadig en stor bule, der nu havde fået en lidt underlig farve. Og det så bare endnu dummere ud. Så jeg fjernede make-up'en og besluttede mig for at lade det være. Det var ikke rigtig andet at gøre. I stedet gik jeg ind på Sallys værelse. Det var tomt. Så Sally var nok allerede taget på arbejde. Eller død. Ja, en af de to. Måske begge. Jeg rodede lidt i hendes skab og fandt en nederdel, der gik til midt på låret, og som var lidt struttende. Den var sort med hvide prikker. Det var, du kunne også bare klæde dig, ligesom som du er svær at se. Ja. Du rykker, ja. Sådan en stor nærende dragt. Nej. Til den fandt jeg en hvid skjorte uden ærmer. Du fandt et lille selvlysende sæt. En lille fræk selvlysende sæt. Ja. Til den fandt jeg en hvid skjorte uden ærmer, som havde sådan nogle flæser ved halsudskæringen. Jeg fandt også en hvid, og det er selvfølgelig meget smart, så hun kan altid sætte sig hen i gaveboden og bare lade som om hun er en dukke. Ja. Chinese love doll. Ja. Bare åben mund, og så bare helt åben øjne. Indtil der kommer nogen og skyder vand ind i munden. Jeg ramte den altså. Jeg skal have en bamse. Hun sidder her. Hvad når det falder ud igen? Hey, det er snyd. Hey, det er snyd, man. Den er ikke lavet ordentligt. Shenanigans. Shenanigans. Get your broomsticks. Hvor fanden er han? Jeg fandt også en hvid top og tog den på under skjorten. Så tog jeg nederdelen på og sørgede for at proppe skjorten ned i nederdelen. Godt. Jeg lod mit hår hænge ned, så det kunne dække min bule lidt. Lånte et par runde øreringe af Sally og lagde en pæn makeup, der ikke var for overdrevet. Så var jeg egentlig klar. Jeg kiggede for første gang i dag på klokken og gispede. Det var fucking 20 minutter i to. Havde jeg sovet så længe? Jeg løb ud i gangen, tog Sallys kopper og jakke over armen og stak fødderne i mine sorte pumps igen. Og løb ud af døren. Det er sjovt det der med de der sorte pumps. De holder bare til det hele. Ja, det gør men jeg kan godt se det. Det fungerer fint nok. Ja, ja. Jamen, når jeg forestiller mig det, så er det også. Ja. It works. It works. 5 minutter efter stod jeg foran den bygning, de boede i. Forpustet dem med ondt i fødderne. Det var lidt upraktisk ikke at have andre sko, men jeg turde ikke tage hen på klubben og finde nogle flere. Jeg havde heller ikke ret mange penge på mig. De lå også alle sammen derhenne. Jeg stillede mig ved døren til opgang og ventede på sagen. Måske havde jeg alligevel ikke haft så travlt. Der var stadig et kvarter til, at vi skulle mødes. Det er fordi, hun løber hen på 5 minutter. Ja, det tager 10 minutter at gå, da han løber hen på 5 minutter. Ja. Og hun er der et kvarter før. Ja. Men hun er også legemorder. Ja. Ja, Angelina Jolie i den der film, hvor hun skal slå Brad Pitt ihjel, og Brad Pitt skal slå hende ihjel. Ja. Der tror jeg også, at hun kan løbe i sådan et par sorte pumps. Ja, det tror jeg også. Ja, det tror jeg faktisk også. Måske havde jeg alligevel ikke haft så travlt. Der var stadig et kvarter til, vi skulle mødes. Jeg satte mig op ad døren, for kunne virkelig ikke trække vejret, så forpustet var jeg. Udmærket lændede jeg mit hoved op ad døren og lukkede øjnene. Pludselig blev døren åbnet, og jeg væltede bagover. Hej Kate, det må du undskylde, vinede Nigel. Jeg lå stadig nede på jorden og prøvede på at finde ud af, hvad der var sket.
Nigel rakte en hånd frem for at hjælpe mig op, og jeg tog den. Ja, jeg kunne godt finde ud af at være venlig. Han trak mig op og stod og smilede undskyldende. Har du set Zane? Spurgte jeg bare, og ignorerede hans undskyldninger. Han nikkede. Jeg kommer lige fra hans lejlighed. Han kommer lige om lidt, svarede han. Tilsyneladende glad for, at jeg ikke var sur på ham. Men for pokker da. Livet var for kort til at blive sur på nogen over sådan noget. Nu var det min tur til at nikke. Men jeg blev nødt til at smutte nu. Hej hej, udbrød Nigel, og gik hen ad gaden, mens han vinkede overgivet. Ham og Sally ville passe virkelig godt sammen, hvad det angik. Overgivet 1 og overgivet 2. Hvornår kommer Sainmund, tænkte jeg, og i samme øjeblik blev døren åbnet igen, og Sain trådte ud. Kate, hvor lang tid har du stået her? Spurgte han. Jeg trak på skuldrene, for det kunne være ligegyldigt. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Det ved jeg ikke. Hey, jeg forstår godt, at du prøver på at make conversation, men ja. Vi lukker det pis ned nu. Ja, jeg gider ikke at snakke med dig. Hans ansigt lyste op i et smil. Skal vi tage afsted? Spurgte han, og jeg nikkede smilende. Han lagde armen om skulderen på mig, så gik vi afsted. Yes, mand. Jeg er så glad for, at jeg fik Tivoli i kapitlet. Ja, satans også. Kapitel 9. Jeg tror, jeg er forelsket i dig. Har du lyst til at prøve Paris i julet? Spurgte Sane og pegede på det store runde hjul, der drejede rundt. Jeg nikkede smilende, og vi stillede os hen i køen, der undlig nok ikke var så lang. Det var efterhånden blevet aften, så Sane og jeg havde rendt rundt i flere timer. Men det havde været rigtig hyggeligt, og vi havde fået snakket en del. Da det endelig var vores tur, og Sane havde betalt for os, satte vi os ind i den lille kupé, eller hvad det nu hed. Julet begyndte at dreje langsomt rundt, og jeg sad og nød udsigten. Jeg havde altid elsket Paris i jul, uden egentlig at vide hvorfor. Det er faktisk rigtigt, det er grineren. Sådan har jeg det også. Fuldstændig en til en. Jeg synes, det er fucking nice, men jeg ved ikke hvorfor. Nej. Nej. Jeg tror bare aldrig rigtigt, man har tænkt over det her. Nej. Jeg kiggede hen på Sane, kun for at opdage, at han sad og stirrede på mig. Jeg stirrede spørgende tilbage, men han smilede bare, tog mit pandehår og satte om bag mit øre. I samme... Flår det. Kak! Og sætter det på. I samme øjeblik løftede han øjenbryn og så bekymret ud, og jeg kom i tanke om, at det netop var der, min store blå bule var. Hvordan du fået det? Spurgte han bekymret. Jeg vidste, at jeg blev nødt til at lyve, og hvis jeg skulle have ham til at tro på mig, måtte jeg virke så troværdigt som muligt. Ja, det er sådan, man lyver. Det er nemlig. Jeg skulle blive nødt til at lyve, og hvis han så også skulle tro på det, så blev jeg nødt til at virkelig gøre noget ud af løgnen, for at han skulle tro på det. Jeg har stoppet et fly med mit hoved. Ja. Nå, okay. Har du set Superman? Det er sådan, det var sådan en situation, hvor du ved, at så der er et... At, ja, det var bare sådan, det skete. Åh, det er altså ikke særlig troværdigt. Nej. Åh, nej. Nej. Det var altså præcis det, der skulle være. Hvad siger du? Ja, så... Skyder hele brisehjulet. Hele brisehjulet. Jeg gik ind i en glasdør, sagde jeg og grinede. Han sænkede øjenbrynene, stirrede lidt på mig og brød så ud i latter. Jeg grinede lidt med, men det var en falsk latter. Jeg kunne mærke den dårlige samvittighed stige op i mig, hver gang jeg løg for Sane. Det var en ubehagelig følelse. Jeg rystede følelsen af mig. Det nyttede ikke at rende rundt med en konstant skyldfølelse. Da turen var færdig, gik vi lidt videre, mens vi snakkede. Vi kom forbi en lille båd med slikkers og alt sådan noget. Og der købte vi nogle popcorn, som vi delte. Mens vi gik og spiste af dem, kom der pludselig en lille gruppe skrigende piger hen til os. Det fik de bare kommer sådan. Og igen, skrigende piger hen til os, nok omkring vores alder, og spurgte efter Sains autograf. Og igen, huskede jeg på det, Sally havde sagt, om at de var kendte. Hvorfor spørger hun ikke bare? Ja, men det var faktisk lidt akavet, for jeg kendte jo ikke nogen af dem. Så jeg stillede mig bare lidt bagved og var stille. Sains sendte mig et undskyldende blik. Tog nogle billeder med dem, skrev på deres trøjer og så videre, skrev på deres patter og så videre. Sane, altså hvad er det en, du er kendt for? Ja. Jeg er en verdenskendt homoseksuel designer. Ja. Åh nej. Åh, fedt. Det løser faktisk alle mine problemer. Og efter lidt tid gik det endelig igen. Dog var der en af pigerne, der vendte sig om, tog et billede af Sane og jeg, og bagefter bare løb så hurtigt hun kunne. Sane glodede lidt sjovt efter hende. Jeg var bare forvirret. Hun er sådan en af de der Little Birds. Ja, ja. Game of Thrones. Ja. Hvad skulle det til for? Spurgte jeg. Han smilede skævt. Tja, var hans svar. Virkelig godt svar. Jeg rystede bare på hovedet, og så gik vi videre. Jeg fik øje på en lille rødt-hvidt stribet telt. Rødt-hvidt stribet telt.
Kom så. Jeg elsker skydetelte, udbrød jeg og pegede på den lille bod. Sagen smilede af mig. Jamen, så lad os da gå hen og prøve. Jeg nikkede ivrigt, og vi stillede os op ad disken. Manden, der stod for skydetelte, kom hen til os med et professionelt smil og solbriller. Ja. Klar for det ene øje. Klar for det ene øje. Øvelse giver mester. Ja. Du skal ramme alle grit. Ved du hvad, sagen? Der er andre damer. Der er andre fisk i hav. Der er en hel landfuld af dem. Der er mange tomater i den her burger. Vil I prøve? Spurgte han venligt. Hey, du skal lige ind. Kom ind, det er herovre, det sker. Kom nu for fanden med noget kunder. Ja, det er Dalgaards stil igen. Ja. Se det, hvis I ikke har gjort det. Vi skal begynde at se det. Vil I prøve? Spurgte han venligt. Sagen nikkede til ham og betalte for, at vi begge kunne prøve. Det gik ud på, at man skulle ramme en masse skydeskiver, der fløj rundt over det hele. Vi begge stukket en riffel-lignende ting hver i hænderne. Det her var jeg god til. Det vidste jeg. Manden stillede sig ud i siden nok for ikke at blive ramt. Ja, dum idiot. Ja. Jeg kan sagtens skyde derover. Kom, din klovn. Sagtens ramte lige øjet. Og på lille skærm stod der point og tid. Vi havde et minut til at få så mange point som muligt. Der lød en høj lyd, og tiden gik i gang. Jeg tog sigte med min riffel dims og skød efter midten af alle de skydeskiver, der var. Det gik egentlig meget godt, for jeg ramte i midten af dem alle, men ved nogle få af dem ramte jeg en millimeter eller to ved siden af. Det var vel ikke værst. Da den høje lyd lød igen, og tiden var gået, lagde jeg riffen på bordet og kiggede op på tavlen. Jeg havde fået en del point. Hun gider ikke lige sætte sig ind i pointsystemet, hun kan ikke finde på det. Nej. Hun skriver bare, at hun har fået meget. Ja, ja. I hvert fald, hvis man sammenligner med sagen. Jeg kiggede hen på ham og kunne ikke holde fnis tilbage. Han så virkelig sjov ud i ansigtet. Lidt skuffet, lidt overrasket og lidt trist. Han kiggede hen på... Prøv at lave den, Jan. Kan du lave den? Lidt skuffet, lidt overrasket, lidt trist. Ja, den er god. Han kiggede hen på mig med løftet øjenbryn. Hvordan gjorde du det? Udbrød han fortvivlet. Jeg smilede bare. Sagen, nu skal du ikke være en dårlig taber, vel? Sagde jeg og kiggede ham direkte i øjnene. Han lavede surt. Du er fucking dårlig taber, vel? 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 Løfter jeg riflen lidt mere op. Ja, ja. Vel? Sagen, nu skal du ikke være en dårlig taber, vel? Sagde jeg og kiggede ham direkte i øjnene. Han lavede surt ansigt for sjov, men kunne heller ikke lade være med at grine lidt. Du kan vælge fra den øverste hylde, sagde manden, der var dukket op igen. Jeg lod mit blik glide hen over hylden og fik øje på en lysrød kopperhat. Jeg pegede på den. Ja, ja, helt sikkert. Helt sikkert. Kan jeg få kopperhatten? Jeg vil helst ikke opdages. Lad mig få den lysrøde kopperhat. Ja, præcis. Kan jeg få kopperhatten? Spurgte jeg grinende. Han nikkede, trådte op på en lille taburet og hentede den ned til mig, for derefter drækkede mig den med et lille smil. Jeg tog imod den, og mens Sane kiggede den anden vej, satte jeg på hans hoved. Oh, det er smart. Tag mit tøj på, Sane. Ja, ja, ja. Det smarte ved kopperhatten var, at der stod target foran med en lille skydeskive. Så kan jeg bare få nogle andre til jer. Ja. Udbrød han forskrækket. Jeg fik seriøst grineflip. Den hat, han stod bare glod rundt på mig, men det fik mig til at grine endnu mere. Du skulle se dig selv, grinede jeg og pegede på ham. Han rystede på hovedet, men det trak lidt i hans mundvige. Jeg trak min telefon frem og tog et billede af ham, som jeg så viste ham. Han fnisede også lidt. Jeg har en idé om, at sådan noget, du ved, sådan noget, man angriber en celebrity på den her måde, som hun gør, ja, forgriber sig på ham. Ja. Og han ikke rigtig synes, det er grineren. Det tror jeg er sådan noget, der udløser sådan en instant. Nu kan du bare pisse af. Ja. Eller sådan, hvis man er så celebrity, ja, som han er. Det er sådan. Ja. Folk tager billede af mig. Ja. Kom, sagde han pludselig, og tog fat i min hånd, og førte mig hen til sådan en fotoautomat, hvor man sjovt nok kan tage billeder. Hvad skal vi? Spurgte jeg og grinede lidt af hans iver. Altså, hun ved, altså, den er, altså, jeg fortæller, han ved godt, hvor de skal hen, og hvad der skal ske derinde. Ja. Men så hendes eget, altså ligesom om hendes over-jeg ved godt, hvad der foregår, men hendes jeg er sådan helt sat af. Ja, ja, ja. Hvad sker der? Hvad skal vi? Spurgte jeg. Han grinede lidt af hans iver, men han smilede bare, trykker på en knap og lagde nogle mønter i, og trak mig så med ind i et lille rum. Han trak gardinet fra, eller for, må det være, ikke? Oh. For. Han satte sig på et lille stol, der var derinde, og trak mig ned på sit skød. Hvad er du gang i? Grinede jeg. Vi skal tage billeder. Vi skal tage billeder, svarede han smilende. Han trykker på en lille knap, hvor der stod start. Spytter sig selv i hånden. Tag billeder. Vi skal tage billeder. Han løfter op i min nederdel.
Og vi kiggede begge grinende mod kameraet. Det blinkede et par gange, og lige det øjeblik, at kameraet begyndte at blitzeløs, vendte Sane mit ansigt mod hans og trykkede sine læber mod mine. Først sad jeg bare som forstenet, men da jeg fandt ud af, at det egentlig var dejligt, kyssede jeg igen. Jeg lagde min hånd om hans nakke og trykkede ham mod mig. Vi trak os forpustet tilbage for at få vejret. Vi kiggede smilende på hinanden, men ud af øjenkrogen så jeg billedet blive kopieret ud. Kate, jeg tror, jeg får elsket dig, sagde han med et lille smil. Mine tanker fløj rundt i hovedet på mig med 100 km i timen. Kunne han lide mig? Sådan rigtigt? Var han virkelig forelsket i mig? Og jeg kunne lide ham. Det er ret sjovt, fordi 100 km er jo ikke sådan sygt hurtigt. Nej, 100 km i timen, det er sådan... det er hurtigst, man går. Ja, det er rigtig hurtigt, man går. Men det er sådan, det er rigtigt. Nej, det er jo ikke... Nej. Det sidste spørgsmål kunne jeg godt svare på. Ja, det kunne jeg. Han kunne godt lide ham. Hun kunne godt lide ham. Ja, jeg kunne godt. Nå, sceneskifte. Jeg sad i min seng og kunne ikke lade være med at grine. I min hånd havde et billede, vi havde taget, hvor Sane med en pink cowboyhat på hovedet, og jeg kyssede. Hvis jeg skulle være helt ærlig, havde jeg svævet på en lyserød sky lige siden. Jeg smilede konstant. Sally havde også bemærket det, så lige så snart jeg var kommet hjem, begyndte hun at udspørge mig. Hvad skete der? Spurgte hun smilende. Jeg smilede stort. Altså, vi kyssede, og så sagde han, at jeg godt kunne lide ham og sådan. Gjorde han? Hvad svarede du så? Vinede hun piget. Jeg grinede af hendes iver. At jeg også godt kunne lide ham, svarede jeg. Grinede af hendes iver. Med det største smil nogensinde. Hun smilede lumsk. Skete der mere? Sally, din perverse stodder. Nej, selvfølgelig ikke, grinede jeg. Og kastede en af sofapuderne i hovedet på hende. Hun grinede også bare. Vi sad lidt og grinede som sindssyge. Og da vi endelig stoppede, satte vi os til at se en masse pigefilm, mens vi spiste slik. For helvede, mand. Masse pigefilm, mens vi spiste. Jeg vendte tilbage til nutiden inde i mit hoved, kørte hele dagen baglæns lige fra min snak med Sally til kysset til Paris jul til scenen, der satte en tot af mit hår om bag mit øre og fik øje på min bule. Og da jeg fik øje på hans bule, mit smil forsvandt. Da jeg kørte en tot hår tilbage, og fik øje på hans bule. Wow, scene. Wow, hold da op. Så tæt. Jeg havde været så lykkelig hele dagen. Du har været kendt, siden du... Siden du var en... Blev kønsmoden. Eller hvad? Ja. Det er derfor. Mit smil forsvandt. Jeg havde været så lykkelig hele dagen, og havde ikke glemt alt om Mike. Glemt hans trusler, hans vrede. Glemt, at jeg blev nødt til at finde en løsning. Jeg blev nødt til det. Ellers ville vi jo begge to... Ellers ville vi begge dø. Ja. Så dig, Jan. Kapitel 10. Okay. Ja. Kapitel 10. Har du ikke lyst til at tage i byen? Altså for helvede. Er du klar? Ja. Kate? Nu sker der snart noget i den her Kate, historie. Kate, har du ikke lyst til at tage i byen? Spurgte Sally og lænede sig op ad dørkammen. Jeg nikkede ivrigt. Det var ikke så meget andet at lave i dag. Hvorfor ikke nogen, der knipper? Hvis det er sindssygt, så er det så træls, mand. Drengene havde noget arbejde, de skulle lave. Sallys ansigt lyste op i et smil. Super, vil du låne noget tøj? Grinede hun. Jeg nikkede. Nej, jeg har stadig ikke fået hende tøj. Det er the softest of porn, det her. Ja, det er virkelig rigtig soft. Jeg rejste mig og fulgte efter hende ind på hendes værelse. Det eneste, der er soft og porn, det her, det er sådan noget pausefisk. Ja, og selv det der kan det godt være, det lige sådan en gang imellem. Ja, så den, der kysser efter en. Hallo, fisk. Hallo. Sad bare her og slapper ikke. Ej, lad mig vente om. Mua. Det er en frække pausefisk, det der, var. Blinker den? Blinker til mig, gør den ikke? Ligesom, blinker til mig. Den kysser mig i hvert fald rigtig meget. Hallo? Hallo, fisk. Stop lige. Skal du lige op en tur? Skal vi op af vandet? Ja. Åh, det gør du ikke, okay. Om bag ved fjernsynet. Skal du lige op? Flå HDMI. Åh, jeg tror, jeg er færdig i det nu. Hvad er det for noget, det her, mand? Hvor er fiskene henne? Hvor er fiskene henne? Hvordan kan fiskene vende sådan tyndt fjernsyn? Nu er fiskene væk. Ja. Thomas, gider du? Thomas, stop så. Ja. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvor jeg er henne. Nej, det er bare okay. Første kapitel. Nå, ja, okay. Kapitel 10 hedder det. Ja. Jeg har stadig ikke fået hentet mit tøj. Jeg rejste mig og fulgte efter hende ind på hendes værelse. Hun åbnede sit skab og begyndte at rode tøjet ud. Det landede i en stor bunke på gulvet. Jeg ved, jeg har det her et sted, mumlede hun derinde fra. Jeg grinede af hende. Aha, her er den, råbte hun og kravlede ud. Hun rakte sin arm frem imod mig. I sin hånd havde hun en kjole. Jeg tog den ud af hendes hånd for at se på den. Den var todelt. Gik til midt på lårene. Den nederste del var sort og stram. Den øverste var blå.
Den havde en V-udskæring og lavede et kryds på ryggen. Den står godt til dit blå øjne, sagde Sally. Mine øjne. Jeg har faktisk tit fået komplimenter for mine meget dybe blå øjne. Mine hænder. Alle steder. På mine tænder. Er der kun at stå? En tak, sagde jeg. Yes. Nå, hun har for altid fået mange komplimenter. For sine meget dybe blå øjne. Dybe blå øjne. Mm. Og min bule, mumlede jeg. Hun grinede. Hvad? Altså hendes okay, i hovedet. Ja. Ekstra, nå, ekstra den... komplicering af situationen. Ja, ja. Og selvfølgelig, hun er en mand. Fordi at jeg er hængt som en trokker. Kate er en mand. Ja. Hvordan skal jeg få både sagt til Nigel det der med, at jeg skal slå ham ihjel, eller at der er nogen andre, der kommer til at gøre det, over at jeg er mand, over at jeg er forelsket i ham, og han er forelsket i mig. Og vi bliver nødt til at stikke af sammen, og han bliver nødt til at bo sammen resten af sit liv, fordi så bliver han slået ihjel. Sammen med mig og min pik. Ja. Ja, det er svært. Hvad skal jeg starte? Super kompliceret. Du har slet ikke set dig i spejlet, har du? Spurgte hun smilende. Jeg rystede på hovedet og gik hen til en stor spejl for at se. Jeg kunne ikke lade være med at smile. Bulen var blevet så lille, at man ikke kunne se den. Dog kunne man godt mærke den. I stedet for den blå farve, var den nu blevet mere gul, så den matchede min hudfarve lidt bedre. Hun er meget syg. Gul, så hendes lever stod af. Så nu var jeg rent faktisk i stand til at skjule den. For meget sperm. Lidt for meget sperm. Jeg har fået så meget sperm. Jeg er blevet helt... Min krop kan slet ikke... Min lever kan ikke køre alt det sperm igennem. Helt vildt. Det gør lever, men det filtrerer vel egentlig også sperm, hvis man putter det ind i munden, gør det ikke det? Ned i maven? Jo. Hvor klam det egentlig. Ja. Den kan det hele. Den kan det hele, du. Jeg kom til at danse en lidt mærkelig dans af ren glæde, så Sally stod bare og grinede af mig. Det er langt siden, jeg brugte sperm. Ja, sperm. Stor sperm. Jeg rakte tungen af hende som et lille barn, men stoppede med at danse. Så hvornår skal vi afsted? Spurgte jeg smilende. Tja, da vi er klar, svarede hun. Jeg nikkede, gik op på badeværelset, tog mig et hurtigt bad. Da jeg var færdig, tørrede mit hår og lavede en løs sillebensflatning. Jeg tog kjolen på og indså, at Sally havde ret. Den stod rigtig godt til mine øjne, og uden at være selvglad, synes jeg faktisk, at den klædte mig rigtig godt. Jeg lagde en makeup, der passede til, og da jeg var tilfreds, gik jeg ud. Hvad så, smukke? Hvad sagde jeg? Den klæder dig virkelig godt, vinede Sally, da hun fik øje på mig. Jeg gav hende lige elevatorbillet for at se, hvad hun havde taget på. 5 kilo. Nej, det står der ikke. Hun har taget en sort... I ansigtet. Hun har taget en sort, blonde-agtig, stroplys kjole på. En bi, der dukker mig ind i munden. Jeg kom til at spise en håndfuld bier. En ny kur. Jeg elsker honning. Frisk honning. Jeg kan ikke stå for det. Kravler sådan ind igennem vinduet, har været ude af vinduet efter sådan en bistade udenfor i et træ. Ja. Og på træet var sådan... Jeg kan næsten smage det. Kom her, jeg er til mig, honning. Jeg kan næsten slå det. Nej, jeg skal til at skynde mig nu. Det gør så ondt, men det er så lækkert. Shit. Så hører hun sådan brusomt blive slukket, så hun sådan, hvad sker det igen? Jeg skal jo bare have det her tøj på. Nede i maven. Ligesom Peter Plys, hvor sådan begynder at danse i forhold til papirerne ved. Okay. Ja. Ja, nå. Hun havde taget en sort, blonde-agtig stroplys kugle på, der også gik til midt på låret. Så må jeg vist hellere sige lige måde, smilede jeg. Hun grinede. Saks nu bare, for helvede. Vi gik ud i gang med at tage sko på. Saks nu! I dag havde vi begge sorte pumps på. Jeg lånte en sort klotch af Sally, hvor jeg lagde min mobil, nogle nøgler, make-up, billeder af mig og Zane. Jeg vidste faktisk ikke hvorfor. Og en kniv. Jeg synes i forhold til, at hun... altså, jeg ved godt, hun stadigvæk lever i beskyttelse af den der løgn, der hedder, at hun stadig har tænkt sig at slå ham ihjel. Mm. Og at ham her Mike, han forventer, at hun kommer til at gøre det. Mm. Jeg vil umiddelbart, hvis jeg var Mike, efter den situation, de har haft, være sådan lidt, hey, Elena, kan du ikke lige holde øje med hende? Ja. Ikke? Eller kan du ikke bare lige slå dem ihjel? ja, præcis. Okay. Ja, men altså, man kan sige, hun er jo god, hvis man kan vinde hende op, for hun er jo den bedste legemorder, han har. Man ved faktisk ikke, om Mike har andre heller. Lige nu. Det kan godt være, at det er den eneste. Det er faktisk godt, at det passer ikke, fordi han sagde, hvis du
Altså hvis ikke... Så får jeg en anden. Så får jeg en anden. Det ja. Passer ikke. Det kan jo godt være jeg mener, jeg synes også bare, det er hissigt det der med, at hun har den der tankegang, der hedder, okay, det er meningen, jeg skal slå ham ihjel. Jeg bliver nødt til at finde en løsning hurtigst muligt. Og så sidder hun hjemme med Sally sådan og spiser popcorn eller andet. Og så siger Sally sådan, hey, vil du ikke med i byen? Og så hun er bare sådan, jo, helt sikkert. Jo, jeg har ikke andet at lave. Hvad fanden er der foregår? Nå, hun putte også hurtigt, en, hun putte en kniv i sin taske, så det, okay. det er et tæt op, tænker jeg. Jeg har altid et eller andet på mig til at forsvare mig med, for jeg måtte indrømme, at næsten efter halvandet år på klubben, havde jeg fået nogle fiender. Jeg har fået store fiender. Store fiender. Sally tog også en taske til sig også, og så gik vi ud af døren. Hendes, der var sikkert bare tamponer og læbestift. Ja. Hun var så træls på det sidste. 10 minutter efter gik vi ind ad en dør, og kom ind til... Alt ligger 10 minutter væk. Ja, det er sejt. Og jeg kom bare ind ad en dør. Og kom ind til det sædvanlige klubmiljø. Høj musik, folk der dansede, og en konstant lugt af, ja, en hel masse forskelligt. Mm. Vi gik direkte op til baren og satte os på to ledige stole. Sally bestilte et eller andet til os, men jeg kunne ikke høre, hvad det var på grund af musikken. Jeg sad og lyttede til den for første gang i flere år, altså virkelig lyttede til den. Og jeg kunne ikke lade være med at tænke på, hvad jeg var gået glip af. Jeg sad og lyttede, da vores drinks kom. Jeg tog en hurtig tår. Faktisk lagde jeg slet ikke mærke til, at Sally sad og snakkede med en, før hun spurgte mig om noget. Jeg går ud og danser, okay? Sagde hun smilende. Jeg nikkede bare og lyttede videre til musikken. For alle måtte jeg nok se lidt ensom ud, når jeg bare sad sådan, men jeg ville gerne indhente det forsømte. Der kom en hen og satte sig på Sallys tomme. Hvad fanden er det, hun snakker om? Er det fordi, at hun ikke har været med i det rigtige liv? Hun har ikke prøvet at være på den anden side af bardisken før? Det tror jeg. Før. Ja, det tror jeg. Eller hvad? Jeg tror, det er det, hun mener. Hun har ikke hørt musik eller noget. Ja, som det, men altså samtidig, jeg er heller ikke mange alene sekunder væk fra den der tanke. Nej. Jamen, jeg sidder bare og nyder livet. Det er derfor, jeg er alene. Jeg sidder bare... Ja, sidder bare lige jeg sidder bare indhen, når du forsømte. Alt det, som jeg... Gået glip af, sidder bare lige indhen. Sidder bare sur til mig nu. Det er derfor, jeg er alene. Jeg sidder bare lige indhenter det for simpelthen. Der kom en hen og satte sig på Sallys tomme stol. Åh, åh. Hej. Sagde personen, som at dømme efter stemmen var en dreng. Jeg vendte mit hoved mod ham. Hej, svarede jeg for ikke at være ubehøveligt. Han smilede. Hvad så? Kan du godt lide One Direction, eller hvad? Grinede han. Det er jeg hvordan ved du det? Det er bulen. Du har fået par på hovedet. Det er bulen, du har fået nogle slag. Jeg håber ham her, det er Justin Bieber. Jeg kiggede på ham igen, men denne gang kiggede jeg ordentligt. Han havde lyst hår, brune øjne og et meget markeret ansigt. Hvis det ikke havde været for scenen, ville jeg nok tænke, at han så meget godt ud, men vent lidt. One Direction? Var det ikke det, drengene hed? Var det ikke det, Sally havde sagt? Var det deres sang? Det var faktisk ret god. Nå, det er det, der sker. Okay. Er det One Direction? Spurgte jeg, bare for at være sikker. Han grinede igen. Nu føler jeg mig dum. Jeg er en dreng, og jeg ved, hvem de er. Du er en pige, og du ved ikke, hvem de er. Kulturel opposition. Ja. Det sagde jeg ikke, mumlede jeg som svar. Jeg er en dreng, og jeg har en pik, og du er en pige, og du har en fisse. Og så jeg ved, hvad One Direction er, og det er en pige-ting. Ja, ja. Det sagde jeg ikke, mumlede jeg som svar. Han kiggede undrende på mig. Men du er ikke en af de der Directioners, vel? Spurgte han og smilede skævt. Jeg rystede på hovedet, uden egentlig at vide, hvad det var, han mente. Jeg har aldrig hørt det ord før. Er du da? Spurgte jeg i håb at finde ud af, hvad det betød. Nej, for helvede. Hvem gider være fan af en flok homoer, der tror, de kan synge? Okay. Svarede han med afsky af stemmen. Nu ved jeg godt, hvordan han ser ud. Ja. Okay, jeg fik svar på spørgsmålet der. Og han skulle fandme ikke snakke sådan om dem. Jeg rejste mig op for at virke mere truende. Du skal fandme ikke kalde dem homoer, væsede jeg. Ja, jeg havde pænt stort temperament, men jeg fandt mig fandme ikke i sådan noget. Han løftede forvirret øjenbrynene, men viste ingen tegn på frygt. Jeg synes, du sagde, du ikke kunne lide dem. Det plejer kun at være fans, der reagerer sådan der. Han retter bare rundt. Du kan lide One Direction, for det er fucking homoer, mand. Ja, det er rigtigt. Ja, de er fucking homoer. Hold kæft, hvor det griner han. Jeg sendte ham. Det plejer kun at være fans, der reagerer sådan der. Sagde han, og det er kun fans, der synes, de ikke er homo. Ja. Det er fandme noget af en... Det er en statement. Ja. Og lød næsten, som om han var ved at grine. Jeg sendte ham et dræberblik. De er ikke homoer, svarede jeg bare. Nu kunne han ikke lade være med at grine. Undskyld, men har du set dem? Det har du nok ikke, mumlede han. Jeg himlede med øjnene. De er bare gode venner. Kate. Det her det er ikke i orden. Fucking weak, det er. Ja, det er ikke i orden, det du har gang i her. Det skal du ikke smide ind på den måde. Nej. De er bare gode venner. De er bare gode venner. Ja. Helt sikkert. Ja. Rigtig gode. Er du kæmpe fan af One Direction? Nej, det er jeg ikke. Nå, okay. Nå, men de er også super nederen.
Nej, det skal du ikke sige om dem. Jamen, det må du ikke. Hvorfor siger du det, hvis du ikke kan lide dem? Det er fordi, de er nogle mine gode venner. Og så man bare sådan, ja. Okay. Helt sikkert. Selvfølgelig er, okay. Er det. Nå ja. Ja, du er ikke fan, du er venner med dem. Ja, selvfølgelig. Helt sikkert. Helt sikkert, ja. Klart. Thomas, skal vi skride? Ja. Prøv lige vent, jeg står lige og ser nogle pausfisk. Jeg tror, der er en af dem, der blinker til mig. Ja. Der er en af dem, der vil have mig. Jeg lige vil score. Hvad? Hvordan får man ud? Ej, helt ærligt. Jeg tager en fjernsyn og slukker for det. Nej! Thomas, kom så. Jeg ringede hen og spurgte, om I havde pausefest. Han skruer om. Ej, prøv lige, jeg tror, Kåre Kvist, han gerne vil skrue mig. Kåre! Hallo, kom ud! Kåre, kom ud! Kåre, kom ud! Kom ud af den der lille æske. Kom ud, Kåre! Kåre, kom ud! Kom ud, Kåre! Kåre, kom ud! Kåre, kom ud! Kom ud, kom ud, Kåre! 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 Kåre, kom nu ud, Kåre. Kom nu. Kom nu, Kåre. Undskyld, men har du set dem? Der har de... Nå ja, de er bare gode venner. Nå, det er de. Hvor ved du så det fra? Kender du dem måske? Spurgte han sarkastisk. Jeg smilte skævt. Ja, det gør jeg faktisk. Nej, Kate. Det er ikke gjort. Han kiggede på mig med løftet øjenbryn, og jeg vidste, at han ikke troede på mig. Ja, selvfølgelig gør du det. Har du nogen beviser? Spurgte han og smilede ondt. Så kunne det være, at jeg alligevel fik brug for billederne af mig og Zane. Nå ja, fordi man kan ikke bare sige, nej, jeg er ligeglad. Nej, ja, det skal hvorfor? Jeg hører da ikke retfærdigt over nej, dig. Nej, ja, præcis. Fucking random guy. Hvad er din agenda? Ja, hvad er du ude på? Så kunne det være, at jeg alligevel fik brug for billederne af mig og Zane. Tror du, han er her? Ja, nej, jeg kan ikke finde ud af, hvem han er. Der var jo en af de der piger, der tog, en af de der arbejdede for... Det kan være, at han er sådan, skal finde ud af, om det er hende. Ja, præcis. Det håber jeg. Jeg smilede endnu mere ondt, åbnede min taske og tog billederne ud. Den fremmede dreng sad og betragtede dem, da jeg rakte ham billederne. Han kiggede lidt på mig og kiggede sig op igen. Jeg synes, de ser falske ud, sagde han bare, da han rakte dem tilbage til mig. Åh Gud. Og hvorfor synes du så det? Spurgte jeg irriteret. Det gør de bare. Der er virkelig mange piger, der laver sådan nogle kyssebilleder, hvor de sætter en af dem ind og får det til at se ud, om de kysser. Og den der kopper her, der er godt bevis på, at han er gay, sagde han. Det er rigtigt. Ja, der var hun selv ødelagt det. Ja. Og lød som om han havde vundet. Men det troede han sikkert også han havde. Men lige da jeg skulle til at forsvare ham igen, var der en der afbrød mig. Oh my god, du er Saint Maliks kæreste, skreg en pige omkring min alder og pegede på mig. Jeg stod bare og glodede på hende. Drengen mobbede. Sagde jeg bare. Jeg var mundlam. Der var to grunde. Et, vi var ikke kærester endnu. To, hvordan kunne hun vide noget om Saint og jeg? Ej, vidste du ikke, at jeg blev opdaget? Spurgte hun, og lød stadig lidt vinende. Jeg rystede mundlam på hovedet. Der er nogle gange, hvor jeg drømmer om at være kendt. Ja. Altså sådan, det kunne være fedt at være mere kendt for at være den, man er. Ja. Men samtidig så tror jeg også, at det her det er ret meget normalt, det der sker i den her situation. Ja. Og der tænker jeg, det gider jeg overhovedet ikke. Altså sådan, fordi... Det der, ej, vidste du ikke, I er blevet opdaget? Hun er jo den værste menneske i verden, hende der, ja. Der står og råber. Ja. Så fucking... Skud, mand. Hey, prøv lige, du er ikke med i det her liv. Du er dig. Du er dig. Du er derovre. Jamen, I er blevet opdaget her. Jeg tænker, I er blevet opdaget. Ja. Jeg er ligeglad. Lad mig nu være. Prøv nu at gå. Gå nu væk. Går du væk? Jeg er ligeglad. Men alle folk skriver, at I er blevet kærester. Nå. Hvad så? Lad mig da være. Jeg er ligeglad. Gå nu væk. Vi er på forsiden. Alle magasiner. Jamen, alle på Reddit skriver om det. alle på Reddit skriver om det. Det får sygt mange opvogt. Ja. Nå. Okay. Jeg ved slet ikke, hvad det er. Hvad er det, du gerne vil sige? Jeg er ligeglad. Jeg synes godt, du skal vide det. Bare fordi vi ikke vidste, at det blev opdaget. Men det blev opdaget. Det er også vigtigt for dig. Du er ligesom en del af det. Det er dig, det handler om. Jamen, jeg er ligeglad. Det må du bare være, mand. Jeg sidder lige her. Jeg er bare mig. Jeg sidder bare lige og snakker, jeg er bare mig. Nej, du er noget særligt. Ellers ville Zane ikke blive kæreste med dig, hvis ikke du var speciel. Jamen, han er jo også bare en menneske. Nej! Han er jo en direction, og det første, hvorfor vil du ikke forstå, hvor sejt det er, det her? Hør, det er god! Jamen, så kan jeg lade et billede, men jeg tør ikke at sparke! Du må ikke få et billede.
Begynder bare at banke sit hoved i bare det sådan. Så kan jeg lige så godt bare dø. Knuser en flaske, lander den lige i halsen. Hvordan kommer du til frisk? Nej, okay. Ja. Hun er det værste. Der er en video på YouTube, er jeg. Men jeg må jeg ikke få et autograf? Vinede hun. Før jeg vidste det, havde hun fået et lille papir med min underskrift, og var smuttet igen, når jeg sad tilbage, helt uden at vide, hvad der skete. Uden et ord smuttede den fremmede dreng. Jeg var det er lige... godt trick, hvis man skal rundt og have autograf, hvis man er pædofil. Hey, det er sgu da dig, der... Det er sgu da dig, der sagde mærkelig skræft. Du er sgu da kæreste med Angelina Jolie, er du ikke det? Står der så en familiefar? Jo. Det er nå, men så skal jeg... Må jeg ikke få den autograf? Jo, selvfølgelig. Jeg tror, jeg har en kuglepind her i min bæltetaske. Perfekt. Det var det, råber han over til sin kone. Se, jeg vidste, det var en god idé med pengekatten. Det var det, jeg sagde. Det er Angelina Jolie, der sagde. Ja. Sådan. Fint nok. Ja, ja, han er god nok. Nå, det er meget rigtigt. Det er derfor, jeg gik fra Bad Pit. Prøv at være sammen. Den slags tankegang. Prøv at være sammen med dig, Lars. Ja. Det er med pengekatten. Det er jo ikke fordi, at jeg har unlimited money. Jeg er ikke bange for at få stjålet noget. Nej. Nå. Jeg fandt i stedet min telefon og mine høretelefoner frem og søgte på Saint Maligan Girlfriend på YouTube. Fandt en video, der kunne ligne Saint i tvivlighed og startede den. Er det ham? Jeg kan ikke kende... Eller er det bare en almindelig tvivl? Jeg kan ikke kende ham, jeg hænger ud med hele tiden. Kæft, der er mange videoer, hvor der hedder Saint Maligan Girlfriend. Ja, rigtig, rigtig mange. Rigtig mange. Oh, nej. Det var ikke en rigtig video, men bare en masse billeder af Saint og jeg. Der gik rundt i Tivoli, stod ved skydeteltet, prøvede Paris-hjulet, og Sander stod og skrev autografer med mig i baggrunden. Jeg gik ned og læste kommentarerne, der stod meget forskelligt. Alt fra, hvor er hun smuk, til, de er kærester, og dø, hold dig væk fra min mand, din bitch. Dem med, at jeg skulle dø, skræmte mig lidt. Mike. Hold dig væk fra ham. Dem med, at jeg skulle dø, skræmte mig lidt. Var der virkelig nogen, der reagerer sådan der? Ikke fordi jeg var bange for, at de ville gøre noget alvor i truslerne, men alligevel. Lidt åndssvagt. Jeg skulle til at lægge min telefon ned i tasken igen, da den pludselig begyndte at vibrere og spille en melodi, som faktisk var ret irriterende. Hvorfor havde jeg ikke skiftet den for længe siden? Jeg indså, at der var nogen, der ringede til mig, så jeg trykkede på den grønne knap og førte telefonen op til øret. Hallo? På den grønne knap. Hallo? Hal råbte jeg. Hej, Kate! Oh. Sagde en velkendt stemme. Jeg det er Mike. Det var mig. Hvordan går det? Spurgte han. Da jeg ikke svarede, sank jeg en klump. Fint, stammede jeg. Han fnyste. Lev ikke for mig, Kate. Jeg har set den fine video på YouTube. Jo. Han har sat sådan en kugle og løb på One Direction. Håber så sandelig, du selv ved, hvad du har gang i. Inden jeg kunne nå at svare, lagde han på. Jeg vidste, at jeg ikke havde lang tid tilbage. Jeg måtte finde en løsning. Okay, kapitel 11. Ja. Alt er perfekt. På grund af dig. Alt er perfekt. Alt er perfekt. Jeg stod på en strand. Alt er perfekt. Alt er perfekt. Jeg stod på en strand. Ude i horisonten kunne jeg se en masse smukke farver vivle om den nedgående sol. Det var varmt. Og blæste svagt og fik bølgen til at strømme op på stranden og ned igen. Jeg kunne se en silhuet af en person mod solen komme gående op ad vandet. Personen kom nærmere, og jeg indså, at det var Sane. Han var nu næsten nået helt hen til mig. Han var faktisk så tæt på, at jeg kunne se hver en detalje på hans krop. Han var topløs. Og havde nogle gennemblødte shorts på. Jeg skulle lige til at sige noget til ham. Hvad som helst. Da jeg kunne mærke en vibrerende følelse i min lomme. En melodi, der stadig var ekstremt tærende begyndte at spille. Og Sane stoppede op med et underligt ansigt få skridt fra mig. Åh, hvorfor skulle min telefon også ringe lige nu og lige der? Jeg stak hånden ned i min lomme for at tage den. Men den var der ikke. Alligevel kunne jeg stadig mærke den. Jeg løftede forvirrende øjenbrynene op, og i samme øjeblik virvlede det hele rundt. Vandet, himlen, Sane, og jeg satte mig op i min seng med et sæt. Det var en traum. Det var en drøm. Es var nur ein Traum. Det ville nu have været meget rart, hvis det var virkeligt. Jeg kunne stadig mærke min telefon vibrere og kunne høre melodien spille. Jeg mærkede mit lomme, og denne gang var den der. Hurtigt trak den op og lod min finger glide hen over skærmen, så jeg godkendte opkaldet. Jeg tog telefonen op til øret med et elegant bevægelse. Hallo, hallo, sagde jeg. Jeg havde fået en dårlig vane med at bare sige hallo, når jeg tog telefonen. Hallo. Og alle synes, det var vildt irriterende. Men hallo. De vidste vel for helvede godt, hvem det var, de ringede til. Hallo. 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 Kate? Kate? Spurgte en velkendt stemme. Sane! Udbrød jeg glad og indså mit fejltrin. Nå ja, måske var jeg lidt meget vild med ham.
Men jeg skulle, det skulle da ikke virke totalt desperat. Men han grinede bare. Jeg kender mig efterhånden godt nok til at kunne høre, når noget gik ham på. Og hans grin lød anstrengt. Så jeg vidste, at der var en grund til, at han ringede. Det er fedt, hun åbenbart har haft en situation i den tid, de har kendt hinanden, hvor vi har været med. Mm. Hvor der har været noget, der har gået ham på. Ja, han jeg fortsætter med, at det er sket i Tivoli. Der er et tidspunkt, hvor han har stået i kø. Eller sådan et eller andet, hvor han har været sådan... Hvor det går op for ham. Hvorfor kan man ikke bare... Kan man ikke bare gå ind foran? Altså, det er sgu da... Det er sgu da fucking unfair. Ja, ja, ja. Så må jeg... Skal jeg bare stå og vente? Hvad? Skal jeg vente herover? Er det, bare... er det the ride? Er det the ride? Er det det? Er det det her? Er det det, jeg har betalt penge for at komme stor entrépris for? Ja, ja. Og hans grin lød anstrengt, så jeg vidste, der var en grund til, at han ringede. Tålmodigt sad jeg og ventede på det, men det kom ikke. Han sukkede opgivende. Sane, hvad er der? Spurgte jeg bekymret. Jeg kunne ikke lide, når han var sådan. Han sukkede igen. Ja, hvad mener hun med? Jeg kunne ikke lide, når han var sådan. Altså, ja. Sådan ligesom om det skete sådan før. Ja, ja, præcis. Alt muligt stor drama, som sådan, det har vi ikke fået at vide. Nej. Men jeg tog en blå kjole på og åd Nutella. Ja, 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 det er en super vigtig info. Ja. Jeg ved ikke, om du har set det, men der er nogle billeder af os to på nettet og sådan, begyndte han. Men stoppede sig selv. Jeg kom i tanke om de der billeder, jeg så i går. Jo, dem har jeg set. Han svarede ikke, men sukkede bare igen. Okay. Nu var det også på tide, at fik det ud af ham, som han ville sige. Sagen, hvad der galt? Spurgte jeg og kom til at lyde lidt hård i det, hvilket slet ikke var meningen. Kate, ved du, hvad det indebærer at omgås mig? Spurgte han, og jeg ville lige være grine. Det lød ret sjovt, da han sagde det, men det holdt, jeg holdt grinet inde, for han mente det alvorligt. Jeg synes, hun er fucking nederen, Kate. Altså en helt vild. Hun er super træls. Jeg synes, hun er så træls. Også fordi det er sådan noget, han er sådan helt ned over det, og så er hun sådan, han er så dum. Jeg griner af ham. Jeg er nødt til at holde det inde, fordi ellers bliver han bare ked af det. Ja, ja. Hvad fanden er det for noget? Ja, hvis jeg kommer til at lukke ud den person, jeg er, så bliver han bare ked af det, fordi jeg er nederen. Ja. Sådan, hvad er det, der foregår? Jeg er bare ond. Ja. Altså, for det første er der paparazzierne, og så er der fansene, og en masse andre ting, mumlede han. Jeg forstod godt, hvad han mente. Hvis vi rendte rundt sammen, ville folk jo lægge mærke til det. Og så ville jeg jo blive kendt. Især hvis vi blev mere end bare venner. Hvilket jeg jo håbede på. Han havde jo trods alt kysset mig. Og sagt, at han godt kunne lide mig. Og... For eksempel, hvis nu vi blev mere end venner. Og det håber jeg lidt på. Fordi når man kan tænke tilbage, så har han jo både sagt, at han er vild med mig, og vi har kysset. Mm. Så der er en god chance for, at vi bliver mere end venner. Ja, fordi det er altså, det lige nu har vi jo stadig. Også fordi, at det hele det er bare sådan et spil, hun har spillet. Altså sådan, jeg synes, det er synd for Sane, at han sådan, altså, bliver nødt til at forklare det på en eller anden måde. Mm. Fordi at det bliver sådan noget, hvor han sådan siger, ja, men det er jo sådan, når man er kæreste med mig, så bliver man sådan, så kan man jo også blive kendt af det. Så lige pludselig så er man også en eller anden, der hvor folk følger ind på Instagram, og bare kan leve af at være influencer, sådan, hvis man kommer til at være kæreste med mig. Ja. Og så Kate, hun bliver nødt til at spille sådan en, nå, okay. Det lyder nå, herre skøjet, mand. Ej, hvor skøjet. Jamen, så tror jeg, at jeg er kæreste med dig på trods af det. Ikke ja. På grund af det, på trods af det. Eller på grund af det. Nej, på hvad? Hvad? Det er derfor. Nej, nej. Nej, det er ikke derfor. Nej, det er ikke derfor. Det er derfor. Det er derfor. Ja, det er ikke derfor. Ja, sagde jeg spørgende. For jeg vidste, at der var mere. Han sukkede. Kunne ikke lade med det. Kunne ikke lade være med det sukkeri? Nogle af vores fans vil måske blive lidt sure på dig og sådan. Det kan også være, at du ender med at få nogle dødstrusler. Aha, nu forstod jeg, hvad han var så ked af over. Han troede, jeg ikke ville være sammen med ham på grund af dødstruslerne. Idiot. Jeg kom ind i det her forhold med dødstrusler. Og det ved han ikke en fucking skid om. Det er hverdag for mig. Men det var ikke lige frem, fordi jeg var bange eller noget. Sagen, jeg er ligeglad med, om jeg får dødstrusler. Det gør mig ikke noget, svarede han beroligende tone. Er du sikker? Spurgte han forsigtigt og lød en smule lettet. Jeg nikkede, men kom i tanke om, han ikke kunne se mig, fordi vi snakkede telefonen igen. Mm. Ja, Sagen. Det at rende rundt sammen med dig er alle dødstruslerne værd, grinede jeg. Og det er det smukkeste, jeg nogensinde har hørt. Nej, det siger han ikke, men det er dumt sagt. Det er jeg glad for, du synes, sagde han med et smil i stemmen og lød nu helt glad. Det er jeg også. Det er jeg også glad for, jeg synes. Det er, ja. Det er virkelig pænt sagt. Ja, ja, ja. Virkelig pænt sagt, at du bare æder lige de der dødstrusler. Ja, præcis. Du er villig til at blive slået ihjel for at være kæreste med mig. Det er det hele værd. Ja, fandme... det er helt fint. Ej, hvor er det godt. Jamen, jeg er også glad for, jeg synes det. Ja, det er jeg også glad for, jeg synes. Men jeg blev nødt til at smutte nu, mumlede han og lød lidt trist. Okay, svarede jeg bare. Men jeg har fri i morgen. Har du ikke lyst til at lave noget der? Spurgte han og lød igen. Glad igen. Jo, selvfølgelig, smilede jeg. Han grinede. Jeg har fri i morgen. Så er det en aftale. Vi ses der. Jeg har fri fra One Direction ja. I morgen. Jeg har One Direction dag fra 8 til 16. Ja. Halv times frokost betaler vi selv. Desværre. Ja, det der er sådan noget fagfængs, vi gerne vil prøve at finde ud af. Ja. Nogle af os siger, vi skal melde ind i HK. Andre siger 3F. Jeg har været inde på Jodel og spørger. Det bliver bare sådan en lang diskussion. Eller vi endte i en diskussion, hvor der var en anden, der spurgte ind til nogle andre arbejdsforhold med noget med en legemorder. Jeg kan ikke finde ud af det. Men så ender vi med en anden. Ja. Jep, hej, hej, sagde jeg og lagde på.
Jeg rejste mig op og gik hen til spejlet. Jeg var stadig fuldt påklædt og kunne desuden heller ikke huske, hvor Daniel var kommet hjem i går. Det er simpelthen noget af en sætning lige at smide ind. Ja. Det er fedt, fordi at hun har bare været i Tivoli med sagen, og så vågner hun op til, at han ringer, sådan som historien er udlagt. Nej, hun har været i byen. Nå, hun har været i byen. Nå ja. Ah, Kate. Kate. Kate, det er ikke i orden. Hun har bare jotlet sig fuldstændig. Det er ikke i orden at være sådan, nå, ja, vi er kærester, fint nok. Prøv lige at gå væk, dame. Sådan, nå, okay, hej, hvad så, en ny ven? Og så bare har drukket sig fuldstændig bankelam. Jeg kørte hurtigt mine fingre igennem det for at redde det lidt ud, og gik så ud af værelset ud i køkkenet. Der var ikke nogen derude, så Sally sov nok stadig. Eller blev pløjet. Jeg lavede noget kaffe og ristede noget brød og satte mig til at spise det. Da jeg var færdig, tændte for fjernsynet og fandt en kanal, hvor de sendte en eller anden underlig film. Da jeg havde set den i cirka 10 minutter... Det er sgu da ikke White Chicks. Ja. Hvorfor viser de anden end White Chicks overhovedet? Hvorfor er det ikke bare en kanal, der hedder White Chicks? Altså, Hvorfor er det ikke bare White Chicks? Så altid skal spole VHS'en tilbage. Alle kanaler, altså... Er du klar over, jeg har siddet og set den i 1200 år, og så har jeg brugt 600 år på at spole den tilbage? Det er altså, det er så, jeg gad godt bare, at de bare lavede sådan en maskine, der kunne spole den tilbage, så jeg fritter simpelthen fingrene og dreje den. Sindssygt irriterende at skulle ud og finde saks og så sidde med tungen inde i VHS. Sally vraltede ind i stuen, og hun lignede bogstaveligt talt lort. Hun gik ud i køkkenet og tog en kop kaffe. Okay. Hun tog en kop kaffe og satte sig derefter ved siden af mig i sofaen. Hvad så? Du ser træt ud. Hvad så? Du ser træt ud, grinede jeg. Men hun sendte mig bare et dræberblik og kiggede hen på fjernsynet. Nå, vi så film, hun bare sådan helt ene øje bare klistret shot. Det hænger ude. Det ene er klistret shot med sædet, det andet, der hænger det lidt ude. Du ser træt ud. Er der mere kaffe? Vi så filmen færdig, og da hun først havde fået drukket sin kaffe, vågnede hun lidt mere op og blev lidt mere glad, og så snakkede vi lidt sammen. Men hvad så med ham, du dansede med i går? Hvad skete der med ham? Spurgte jeg nysgerrig. Hun smilede skævt. Han var bare en røv, så ham droppede jeg. Han gik og flettede med alle, da han gik forbi. Han gik forbi hunkøn, såvel som hankøn, sagde hun, og så grinede vi begge. Det er ham der, One Direction fyr. Giv mig noget fucking humor! Dum homo! Fed, hvor har den der? Hvor han købt den der hat, den dumme homo? Hvor har han købt den hat? Hvor han købt den der lysrøde lyslyde kopper hat, den dumme homo? Ja, hvor har købt den? Så jeg ved, hvor man ikke skal gå hen og købe sådan noget. Okay, jeg er fucking homo. Ja. Jeg kunne huske, at jeg havde hørt den. Jeg hørte den i går, men havde ingen anelse om, hvad den hed. Ja, okay. Pludselig ud af det blå fik jeg en tang på hjernen. Jeg kunne huske, at jeg havde hørt den i går, men havde ingen anelse om, hvad den hed. Tweet, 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 sang jeg stille. Sally kiggede sjov på mig og fniste. Har du egentlig Twitter? Spurgte hun pludselig. Jeg rystede på hjernen. Hold kæft, det er sygt skrevet. Faktisk anede jeg ikke, hvad Twitter var. Jeg havde kun hørt, om man kunne skrive alt muligt derinde. Så laver vi en Twitter-hætter, spurgte hun, sagde hun ivrigt. Okay, siger jeg så. Hun fandt sin bærbare computer frem, åbnede internettet og gik ud. Janik, nej. Jeg åbnede lige internettet. Ja. Og gik ind på Twitter, hvor hun gik i gang med at lave en bruger til mig. Vi blev nødt til at finde et godt billede af dig, mumlede hun for sig selv. Hun tog sin telefon op af sin lomme og lavede et eller andet, jeg ikke kunne se, fordi telefonen vendte forkerte vej. Lidt efter poppede der et billede op på hendes computer. Det var mig. Den dag, vi skulle besøge alle drengene og spise pizza og alt det der. Jeg havde min stramme jeans på og den sort-hvide stribede top på og stod og smilede. Jeg kunne genkende stedet som Harry og Louis' stue. Det var faktisk et meget godt billede, men... Hvornår tog du det? Spurgte jeg forvirret. Jeg kunne ikke huske, at hun havde taget billeder. Hun smilede bare hemmelighedsfuldt og satte sig til at klikke videre på sin computer. Så, færdig, sagde hun stolt og smilede. Jeg kiggede hen på skærmen. Og hvad så nu? Spurgte jeg forvirret, og hun grinede lidt. Så skal du følge folk, få dem til at følge dig og skrive alle mulige mulige ting og sager og sådan noget, svarede hun begejstret. Hun klikkede i søgefeltet, tænkte lidt og skrev så, sagen. Så der dukkede der alle mulige forslag op. Hun tænkte lidt, hvor skal vi starte? Hvad synes Kate er nice? Mike. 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 Tweet. Er der nogen, der har set? Er der nogen, der har set Kate? Hashtag Assassins. Hun trykkede på en af dem, så vi kom ind på en profil. Det var billeder af sagen, og han havde skrevet en hel masse ting. Er det bare mig, eller det er svært at finde rigtig, rigtig dygtige lejemordere, der gider arbejde til prisen? Ja, hashtag ja. Assassin's Greed. Ja, ja, ja. Når der er sådan et blot flueben, betyder det, at det er en ægte Twitter-profil. Og så er det her, så det her er sagens rigtige Twitter, forklarede hun. Og smilede. Jeg nikkede, og hun klikkede på en knap, så jeg fulgte ham.
Hun skulle til at klikke væk, men hurtigt stoppede jeg hende. Jeg var nysgerrig efter at se, hvad han havde skrevet derinde. Så jeg rullede lidt ned ad siden og læste. For 2 dage siden havde han bare skrevet, at han var glad. I går, happy. Hashtag maybe new song. Set life. Coachella. Ja. I går havde så skrevet, at han havde været i studiet. Og for et par timer siden skrev han, at han var bekymret og lidt trist. Og for 20 minutter siden skrev han, at alt var perfekt. Bekymret lidt trist. One Direction. Coachella. New song. Fire. Hashtag lidt. Mad lidt. Mumlede Sally bag mig. Jeg vendte mig om og kiggede spørgende på hende. Hun smilede. Hvad? Spurgte jeg. Hun grinede. Alt er perfekt. På grund af dig. Sådan. Ja. Et sidste kapitel, Jan. Et sidste kapitel? Ja, den holder vi lige af. Okay. Kapitel 12. Du har smukke øjne. Det bankede på døren. Det er ingen dong. Ej, ved hvad? Vi stopper. Ja. Okay. Ej, vi tager den sidste. Okay. Undskyld. Kapitel 12. Du har smukke øjne. Det bankede på døren. Bare 5 minutter, mumlede jeg træt og vendte mig om i sengen. Jeg hørte en svag latter fra den anden side af døren. Nej vel? Sen, spurgte jeg forskrækket og var pludselig meget vågen. Yep, svarede han stadig grinende. Jeg for op af sengen, greb et par stramme jeans og en almindelig sort trøje, som jeg hurtigt og lidt panisk fik på. Greb en børste og redte mit hår. Lige 2 sekunder, halvråbte jeg, mens jeg fjernede mine makeup rester. Og til sidst gik jeg okay ud. Nej, sov jeg okay ud. Sorry, det var mig. Det kunne være værre. Jeg gik hen til døren og åbnede, med det resultat, at Zane, der havde lænet sig op ad døren, snublede og faldt ind i mig, inden jeg overhovedet nåede at tænke mig om, lå jeg på gulvet med ham ovenpå mig. Au! Han var nøgen. Mumlede jeg. Hans pik sad fast i brevsprækken. Ja. Jeg stod og lænede sig op ad den. Ja. Så bare vent på postbuddet. Ja. Hallo, det er posten. Jeg har en stor pakke til dig. Jeg tror, den sidder fast i brevsprækken. Jeg tror, det er et plakatrør. Den sidder rigtig godt fast, så du skal hive i den. Hive rigtig hårdt fast. Ja. Men jeg tror, der skal måske, der skal lige spytte lidt på den. Ja, og så måske kan glide ud. Ej, nu faldt alle indholdet ud. Åh, oh, nej. Det er sgu da ikke en plakat. Nej, det ved jeg godt. Nej, det ved jeg godt. Er naboen hjemme? Ej. Der et eller andet sted, så har det været en rigtig god... Jeg kan ikke lige finde den, men den er der et eller andet sted, med at man er UPS-mand, ja. Og så man siger, ups. Ja, jeg er ups-manden. Jeg er ups-manden. Det er jo selv på hakke. Ja. Jeg kommer ikke til tid, det er jeg ked af. Jeg kommer nu. Men nu er jeg her, nu kommer jeg. Okay, videre. Ja. Ej, undskyld, sagde han trist og kiggede mig ind i øjnene. Uff, de læber. Mm. Jeg havde en trang til at læne mig. Han mindte mig om en fræk fisk, engang jeg set. Han havde en trang til at læne mig hen imod dem og kysse dem. Du har smukke øjne, viskede Sane. Og jeg kom med det samme til at tænke på Ice Age. Åh, ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Min anden yndlingsfilm. Ja. Jeg kunne ikke holde en latter ind. Han gloede lidt på mig, men grinede så også. Kunne I ikke lukke døren i det mindste? Lød det surt fra Sally, der pludselig stod i gangen. Selvfølgelig kun for sjov. Sane fniste lidt og rejste sig op, for derefter at trække mig op. Sally himlede med øjnene og grinede lidt og gik så. Så hvad laver du her og så på det her tidspunkt om morgenen? Spurgte jeg Sane. Jeg kom i tanke om, at vi ikke havde aftalt et sted eller tidspunkt at mødes, og tænkte, at du garanteret sov. Og så var der jo ingen grund til at sende en sms. Så i stedet tog jeg bare hen, svarede han med et lille smil. Ja, jamen, jeg har faktisk været her i noget tid. Ja. Og vækkede mig, mumlede jeg syrligt. Han grinede bare. Undling. Var det overhovedet et ord? Det var nødvendigt. Jeg kiggede mistroisk på ham, men han lod bare, som om han ikke så det og begav sig ud i gangen. Hvad skal vi? Spurgte nysgerrigt og fulgte efter ham. Jeg skal på toilettet, svarede han med et skævt smil. Jeg fniste. Og må jeg ikke komme med? Spurgte jeg for sjov. Han rynkede på banden. Ja. Det tror jeg ikke, du har lyst til, mumlede han. Og jeg kunne ikke holde. Hvad sker der? Hvad er det her? Fuck, mand. Der er nogle gange, hvor det bare sådan, som om man ens ører, de bare lukker. Eller ja. Sådan, der sker et eller andet helt. Åh. Ja. Hvad fanden er der foregår? Han mumlede og kunne ikke holde en latter tilbage. Jeg gik videre ned ad gangen ud på toilettet, og jeg stillede mig op ad døren for at vente. Men når du er færdig, hvad er planen så? Spurgte med lille smil, han står derude og fortryder alt. Ja. Fucking mærkeligt. Åh nej, hun er syg i hovedet. Ja.
selvom han ikke kunne se det. Jeg lænede mig afslappet op ad døren, og endnu en gang. Jeg havde ingen anelse om, hvorfor det blev ved med at ske, men det gjorde det altså. Jeg blev døren åbnet bag mig, så jeg faldt baglæns ind i scenen. Hov! Lød det frem. Det er også en ting, det er også sådan en ting, man gør, når man er blevet kendt. Mm. Altså sådan forestiller mig, altså du ved, så ubekendt på den her One Direction-agtige måde, ikke? Ja. Det er, fordi han synes jo slet ikke, det er pilende at tage hjem til nogen, der skide. Nej. Det var sådan, nej, nej. Hey, ja, jeg skider. Ja, jeg vil sige, hey, jeg stod bare lige, jeg stod her i 20 minutter, og holdt øje med dig igennem. Jeg kommer lige ind til en fremmed kæreste, som jeg er i gang med at prøve at score. Hej, jeg er sent for One Direction, jeg skal skide. Ja, ja, præcis. Luk mig fucking ind. Ej, må jeg komme med derud? Ej, det har du ikke lyst til. Jeg skal virkelig, blæse den af. Blæse den af fuldstændig. Okay. Nå, så venter jeg bare lige ude foran døren. Okay, fedt. Ja, det gør du bare. Jeg er ligeglad. Det er faktisk fedt. Kan du ikke stille mig nogle spørgsmål imens? Ja. Det vil jeg fucking elske. Nå. Hov, lød det for ham der på mirakuløs vis havde noget at gribe mig. Han fik hurtigt op at stå igen. Hvad skal vi? Spurgte jeg med et lille smil. Det er en overraskelse, sagde han mystifistisk. Jeg havde overraskelser. Men jeg rystede bare irriteret på hovedet af det, for jeg kunne fornemme, at den kamp ligesom allerede var tabt. Han grinede lidt af mig og gik ud i gangen. Er det her tøj fint nok til... Hey, sagde han. Jeg synes, det er rigtig grineren alt det der med, at du gerne vil overraske mig og sådan noget. Jeg har haft et ret stramt liv. Ja. Ikke kæmpe fan overraskelser. Altså... du må aldrig nogensinde give mig vind for øjnene. Nej, du må aldrig give jeg mig en panikker. Ja, præcis. Har du ja. Set Zappa? Ja. Der var han inde i den der kravle ting. Det er sådan, jeg får det. Er det her tøj fint nok til, hvad end det skal? Spurgte jeg stadig lidt irriteret. Han nikkede og tog sin sko på. Jeg tog også mine sko på. Stiletter. Shorts, vinterjakke. Stiletter igen, og så videre. Han rynkede panden og kiggede mistroisk på dem. Men jeg ved ikke med dem der, mumlede han og pegede på dem, som om de var giftige. Jeg himlede med øjnene og havde ikke tænkt mig at fortælle, at jeg slet ikke havde andre sko. Aha. Så i stedet trak jeg bare på skuldrene og smilede. Bare rolig. Det skal nok gå. Jeg ved ikke, hvem af dem, der talte det. Nej. Han stirrede lidt på dem, men trak sig op på skulderen. Okay. Det og tog sin lyserøde cowboyhat på. Ja, ja, ja. Hvem der? Nej. Too much. Han åbnede døren og kiggede afventende på mig. Jeg tog hurtigt min jakke over armen, greb min taske og gik forbi ham ud af døren. Han fulgte efter mig og smækkede døren. Så er det tidshop. Mm. Er vi der snart, spurgte jeg usmodigt for cirka... Jeg står rigtig højt tal. Ja, det er det. Det er 15 cifrede nummer eller sådan noget. Ja. Måske. Ja, mange gange. Ja, mange gange. Han himlede med øjnene og grinede af mig. Jeg fnyste. Han havde ikke sagt et ord, siden vi var vandret afsted. Og det var snart en halv time. Altså, hvis det her ender med, at scenen kører ud et eller andet sted, og så er sådan, jeg har talt med Mike, og så han er blevet hyret til at slå en ihjel. Ja. Så luser jeg mit tjek. Ja. Jeg har lyst til at stoppe nu, bare fordi det er fucking grinerende det der. Ja. Det er sådan, den slutter, bestemmer vi. Ja. Han har ikke sagt et ord, siden vi vandret afsted, og det var snart en halv time siden, og for hvert skridt vi tog, blev jeg mere og mere irriteret, end det så fri han til. Ja. Lidt underenligt. Jeg var generelt bare irriteret humør i dag, og lidt stresset. Det var ikke rigtig noget at gøre ved det. Vi gik lidt videre og stadig i tavshed. Sig nu noget, bare et eller andet, jeg beder dig, udbrød jeg med bedende stemme. Han kiggede hen på mig med et smil. Noget. Jeg sendte ham et dræberblik. Det der hjalp ikke på mit irriterende humør. Han tog sine arme. Jeg er irriterende i dag. Ja, jeg har det. Jeg kan for det. Jeg har irriterende humør. Jeg er så irriterende. Han tog sine arme beskyttende op for sjov. Jeg himlede bare med øjnene på ham, eller af ham, og gik videre. Der er vist nogen, der i dårlig humør, var, grinede han. Nej. Han har bare ladet være med at sige det. Han gør det ikke. Er det den tid på måneden? Okay, det gjorde han. Han var selv ud om det. Nu stopper du, halvråbte jeg irriteret. Han stirrede forskrækket på mig. Måske blev jeg lidt for vred der. Det var så salt bare for sjov. Men det var bare ikke sjovt. Det er rigtigt. Det er godt at sende en græns. Undskyld, mumlede jeg. Jeg kiggede ned i jorden, mens jeg gik og kunne føle hans blik på mig. Er der noget galt? Spurgte han bekymret. Mm-hmm. Jeg rystede på hovedet, men svaret kom lidt for hurtigt. Han havde luret mig. Kate, hvad er det galt? Jeg sukkede, men svarede ikke. Jeg kunne jo ikke bare udbryde. Jeg skulle faktisk have dræbt dig, du ved, den aften vi mødtes, men det gjorde jeg ikke. Og nu har vi begge en sindssyg klubeje på nakken, og hvis ikke jeg finder en løsning snart, dræber han os begge to. Det lød bare ikke særlig godt, vel? Så i stedet trak jeg ligegyldigt på skuldrene og tvang et svagt smil frem. Ja, second best løsning. For at sige, at han ikke skulle bekymre sig om det, han sukkede opgivende. Nå. Hvis du en dag bestemmer dig for at tale om det, så må du endelig sige til, mumlede han med et svagt skævt smil. Jeg nikkede bare. Igen kunne jeg føle den dårlige samvittighed lægge sig i min mave som en stor klump is. Han bekymrer sig jo bare for mig. Men jeg lukkede fuldstændig i og nægtede at sige noget hver gang. Igen gik vi i stilhed og var ved at blive lidt træt af det, for vores stilhed var ikke ligefrem behagelig. Pludselig stoppede scenen op. Jeg gik nogle skridt, før jeg indså, at han var stoppet, før jeg gjorde det samme. Og kiggede tilbage på ham. Han havde et skævt smil på læberne og kiggede til siden. Jeg fulgte hans blik og fik øje på en lille café, der lå på den anden side af gaden. Lille café.
Sagen begyndte at gå hen mod den, og jeg fulgte nysgerrigt efter, da vi kom helt tæt på, og jeg så en dame, der sad og bed af en croissant, rumlede min mave. Sagen sendte mig et sjovt blik over skulderen og gik ind på caféen. Fuck! Så er vi færdige. Ja. Vi er færdige for i dag. Nu læser vi ikke mere af den her historie for nu. Jeg forestiller mig, at de kommer ind på den her café, og så, sagen skal fri til hende. Ja. Og så, men han skal have hende til at bestille en bestemt dessert. Ja. Hvad har du lyst til? Sådan, hvad med... Ej, creme brulee, det lyder super lækkert. Ja. Det tror jeg vil have. Det er sådan, ligesom sådan en overraskelse, fordi du skal åbne den næsten. Ja, præcis. Ej, jeg vil rigtig gerne have en bananasplit. Ja. Jamen, det tror jeg ikke. Jeg synes, det har de ikke. Det plejer de at have udstået. Nå, så skal jeg bare klare sig med boller. Ja. Ja, der kan man bare se det. Ja, jeg skal klare sig med boller. Jamen, så tror jeg bare, at bestiller en agurk. Ja, bare have en agurk. Jeg kan selvfølgelig putte ringen rundt om agurken. Ja. Nej, det er fedt, så bestiller han fra en til. Jamen, vi bestiller bare en masse ting. Så bestiller de alt muligt, og så når tjeneren kommer ud, det er ham, der er blevet Peter, hvor gemmeringen er kommet ud, stiller han alle ting, og så er han bare sådan, sagen som, du fucking, hvorfor du ikke bare, fucking få det til at ske, din kæmpe idiot. Få han til at bestille et eller andet fucking usynligt. Bestil noget, det er nemt. Nå, det var det for nu, af den her historie. Der sker ikke særlig meget. Ej. Hvor langt har vi tilbage? Stakes. Jeg tror, vi er halvvejs. Fuck. Ej, det passer ikke. Der er lige en 6-7 kapitler tilbage. 6 kapitler. Jamen, det er lidt langt nu, ikke? Ja, jo, det er det sikkert. Ja. Det er de her i hvert fald. Jeg er på en måde excited omkring, hvordan det kommer til at blive forløst. Det er en morbid interesse. Det er en morbid interesse, præcis. Ja. Men mine forventninger, det er også det. Altså sådan, jeg er på en måde interesseret i, hvad der kommer til at ske. Men mine forventninger til forfatteren er sindssygt lave. Fuldstændig. Så derfor så er jeg sådan lidt... Jamen, det slutter helt vildt godt, det her. Ja. Nå, men det I kan gøre, det er jo at gå ind og skrive til os ind på vores Facebook-side, eller på vores Instagram, eller sende en mail til os på spildefilm@gmail.com, hvor man skriver, hey, jeg fucking investeret i det her One Direction noget, selvom I ikke synes, det er så fedt. Jeg vil gerne høre så vil jeg gerne høre resten af Kates vilde livs historie. Ja. Så endelig så skriv til os, det elsker vi, når I gør. Vi elsker, at I lytter med. Husk, at I kan støtte os ved at købe merchandise. Merskandise. Man kan finde link ind på vores Facebook-side. Og så kan man også man kan høre vores podcast med forskellige steder, lige hvor man har lyst. Og så kan man også støtte os på den hjemmeside, der er spildefilm.10.dk, som er 10er.dk, hvor man skriver sig op til at give os et fast månedligt beløb. Nej, fast beløb per afsnit. Per afsnit, vi udgiver. Ja. Og så kan I også give stjerner ind på iTunes. Ja, det er også en god idé. Så vi kommer fremad. Yes, det blev rigtig meget et morgenafsnit her. Ja, lidt. Tusind tak, fordi I lytter med. Vi vender tilbage næste uge, og hvis I er rigtig søde, så læser vi den færdig. Eller hvis I elsker det, så læser vi den færdig. Hvis I ikke gør, så finder vi noget. Ja, helt sikkert. Tak Take for det. Take it away. Fuck for home. Love you.